Hej så alle sammen, og velkommen til Nintendo Talk Live, episode 13. Og hvor er det rart ikke at skulle sige episode 12, del 3 mere så lidt. Det har fandme været. Det var en lang episode. Men vi er klar med en helt ny tema og topic og det hele. Og vi har gæster med den her gang. Vi har Anders, og vi har Jakob. Og I får lov til at præsentere jer selv lige om lidt. Og så har vi selvfølgelig som altid Sally og Daniel. Ja. Jeg kommer lige ud med alt det praktiske inden, og så går vi i gang. Det her, det bliver det sidste podcast live episode, inden jeg tager på 3 ugers ferie. Så der går nok en hel måned, før I kommer til at lave podcast igen, medmindre så lige han laver et eller andet by himself. Og det skal du være velkommen til, Sally. Yes. Og så vil jeg også lige hurtigt sige tak til Berg Sala for anmeldelse eksemplar. Det var forkert. Nummer Heroes 3. Og en mulepose. Så det var super fedt. Så jeg tror, vi alle sammen har fået gennemført spillet, så vidt jeg ved. Ja. Så vi har været mulighed for at snakke om det. Det er det. Jeg tror, vi alle sammen har gennemført det her. Skide godt. Men ja, det sidste podcast, inden jeg går på ferie. Og så... vi kommer til at snakke om No More Heroes 1, No More Heroes 2 og No More Heroes 3, og det ene spin-off-spil. Og så kommer vi også til at snakke lidt om, hvad vi har spillet siden sidst. Så nu ved I nogenlunde, hvad vi kommer ind og til at snakke om. Men jeg ved ikke med jer andre, kan I se folk i chatten? Det kan vi godt, ja. Patrick og Mathias har skrevet. Lad os se. Jeg kan kun se en softskærm, når jeg er på, og det er det ene. Ja. Nej, det tror jeg ikke. Ellers kan I altid åbne et andet vindue, så kan I se, folk skriver, hvis det er. Men vi tager jo også folk i chatten hen ad vejen. Patrick og Mathias er på, og de skriver hej. Så Patrick, han skriver en eller anden, køb Jakob en bedre mikrofon. Så skriver Mathias, Nintendo Talk, udråbstegn, udråbstegn, udråbstegn. Jeg tror, så skulle jeg prøve at komme videre med det. Ja, du kan prøve. Ja. Men Anders, du kom på last minute og ville være med i vores episode. Det var super fedt, du lige skrev. Ja, simpelthen. Kan du præsentere lidt dig selv og fortælle, hvem du er, og hvad du har spillet her for tiden? Jo, jamen, jeg hedder Anders, og jeg er en del af Grenå-ganget, som der sikkert er flere af. Grenå-ganget. Grenå Beach Party! Yeah! eller, den er der to store veje i Grenå, eller sådan et eller andet. Så. Og jeg er lige krydset, så det er der, det hele sker. Jeg er lige startet på 3D College, så jeg er i gang med at lave 3D, og så forhåbentlig kan jeg begynde at lave lidt mere avanceret spil. Wow. Måske indie-spil. Nu er jo No More Heroes jo lidt et teknisk set indie-spil, jo sådan set bare meget stort. Yeah. Så det er jo lidt drømmen, så det håber jeg jo lidt på. Og ellers har jeg spillet, jeg har gået igennem No More Heroes titlerne, og ellers har jeg spillet en masse Skyward Sword. Og det er en af mine yndlings Zelda-spil at spille, men som altid vil jeg lige slå et slag for at spille det på Hero Mode. Det er af alle Zelda-spillene, der burde have haft det fra starten af, så burde det have været Skyward Sword. Det var virkelig ærgerligt. Det er faktisk min største minus ved det. Men det er meget sværere og meget mere udfordrende, fordi der ikke er hjerter og sådan noget. Så prøv det, hvis vi har en god udfordring. Det er også en af de Zelda-spil, der starter med flest hjerter. Har man ikke ret mange til at starte? Ja. Jo, jeg tror det er 6 stykker eller sådan et eller andet. Så fordi så Hero Mode det typisk, du skal ikke snakke for mig, det bliver hurtigt, det går hurtigt i løbskjørger, men der tager du dobbelt skade, og fjenderne tæpper ikke hjerter, der er ikke hjerter rundt omkring eller noget, der er intet simpelthen. Det eneste sted, du kan hele dig, det er hvis du sætter dig ned på sådan en træstup eller en bænk, eller dine potions, og I kan høre, jeg har en hemmelig gæst med, det er min kat Freddy, så... Jeg har den femte gæst med. Ja. Er det muligt, at vi kan se ham? Ja, vi kan da lige prøve at fange ham. Ja. Det kan være, at Jacob han vil præsentere mig til lige hurtigt griber ham. Vi kan. Fedt. Vi kan ikke høre dig, Jacob. Desværre. Nej. Desværre. Er der lyd? Nu er der lyd. Men er der også lyd for dem, der lytter med udefra? Ja, og det er bedre lyd også. Og det er meget tydeligt nu, Jacob. Okay. Nå, jeg kan jo ikke svare på folk, om det er udefra. Nej, det er lige gerne ud. Vi kan lige skrive i chatten. Den er så Jeg kan ikke følge med i det. Han har en
en legekammerat udenfor, tror jeg, han kan høre. Så. Nå. Men det, desværre, jeg kan ikke rigtig lukke ham. Jo, så skal jeg rende og lukke ham ind og ud hele tiden. Det var, fordi han er meget højlydt, og naboen har lige klaget her den anden dag. Så. Ja, det er helt fint. Jeg tror ikke, det er sådan en. Det er ikke sådan et stort lydproblem. Velkommen til Anne. Jeg bliver ved med at kalde Anne for Anne. Det er muk med kikset. Anne. Undskyld, Anne. Men Jakob, hvis folk i chatten ikke kan høre Jakob, så må I lige skrive i chatten, ja. Ja, hallo. Men de lyder bedre nu. Okay. Det lyder meget bedre nu herfra i hvert fald, ja. Jamen, der må jeg overtage mikrofonen her. Det er super. Perfekt. Ja. Jamen, jeg hedder Jakob, og jeg ved ikke, hvad jeg skal præsentere. Jeg er også lige gennemført, jeg er jyde. Jeg bor i Jylland, jeg bor i Horsens. alle bor, der bor i Jylland. jeg har lige fået nyt arbejde. Ja, tillykke. Ja, tak skal du have. Tillykke, og så er jeg lige igen for nummer Heroes 3. Ja, det... og så har jeg spillet lidt Quake Remastered lige for tiden, som også er lige udgivet. Det kører super godt på Switch, når det er endnu bedre oplevelse på min PC. Fordi det kan køre hele skærmen, den er så bred her. Oh. Jeg kan godt se billeder af den. Den er nice. Jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige. Jeg har ikke så meget spændende at fortælle, tror jeg. Nå, men det er også fint, alt det der. Jeg tænker, folk lige næsten kender mig efterhånden fra Nintendo Eliten og nu over jeres Nintendo Talk-gruppe. Ja, du er meget synlig i hvert fald, Jakob. Det er meget tydeligt. Hver gang der er et eller andet, så Jakob så kommenterer han et eller andet, om han kommer til en eller anden bestemt. Så. Jeg prøver på at skabe noget aktivitet. Nå ja. Det er godt, det er dejligt. Det bliver rigtig godt. Så. Patrick, han skriver, at man kan høre ham, men det er jo stadig ikke Jakob, så ved du sgu ikke rigtigt. Gå til side, det er meget, meget bedre. Ja, okay. Men jo, det er meget bedre lyd, du har fået nu, Jakob, så det skider godt. Nogle gange så tænker jeg, om jeg bare ikke kan forstå folk fra Jylland af, men det var bare din mikrofon. Jeg forstår dig meget bedre nu. Ah, men Jakob, jeg har jo også boet i Jylland. Jeg har boet i Aalborg. Så... Har du det? Ja. Jeg boede der i 2011 til 2013. Hvordan var du faktisk kommet derop? Jamen, jeg mødte en kæreste, der var nordjyde. Eller det var hun faktisk ikke. Hun var sønderjyde, men så flyttede hun til Aalborg, og så læste jeg på lærerseminaret op i Aalborg. Vi boede over for Nordkraft. Lige ved gågaden faktisk tæt på. Det var meget lækkert. Jeg kan godt lide Aalborg. Hvis jeg endelig skulle bo et andet sted, så skulle det være Aalborg. Aalborg. Nå, så lige. Fedt. Nå. Jamen, I kender godt mig, så jeg ved ikke, om jeg skal introducere mig selv, så i samme arbejde, samme rutiner og sådan noget. Men hvad angår gaming, der har vi nogle opdateringer i hvert fald. Og lige til vores, Daniel, jeg var ikke sådan helt sikker på, om jeg kunne tage det hele, sådan noget, men til vores, der har jeg lavet sådan et schema. Du ved, kan I prøve at vise jer den? Hvis jeg nu bare deler skærmen. Kan I se noget nu? Nope. Nej. Nej. Okay, to sekunder. Nå, det kommer her nu. Share. Bum, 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 bum. Skal vi se. Der. Så kan I se det. Ikke? Jo, nu kom det. Yes, okay, perfekt. Til jer, der lytter med, så kan vi fortælle, at det er en oversigt over, hvad vi har spillet siden sidst. Ja. Ja, det er sådan en oversigt. Altså, jeg har taget sådan, hvad for eksempel Daniel gjorde, eller det, fra vores sidste podcast, der har jeg taget listen, og så har jeg tilføjet det, vi har lige nu i dag, lige inden vi kommer, sådan noget, ikke? Live. Så hvis vi starter på mit i hvert fald, der har jeg, det er stadig meget det samme spil. Der kan jeg se for eksempel Pokémon Snap, den har jeg lige sådan holdt lidt pause med, fordi jeg har rigtig meget, jeg laver lige nu, du ved, jeg har fået spillet for eksempel Mario Heroes 3, Sonic Colors Ultimate, og begge er blevet gennemført nu. Men den tager jeg så tilbage, og så så har jeg, så jeg føler i hvert fald, at jeg næsten er igennem New World Ends With You og Monster Hunter Stories 2. Jeg føler i hvert fald begge spil, at jeg er nået til sådan en slags sidste boss og sådan noget-agtigt. Så spiller jeg også en del Miitopia, og det spiller jeg ikke, jeg spiller meget passivt, fordi jeg ser også Dragon Ball ved siden af. Så til sidst, så har jeg også spillet noget Majora's Mask, og det er i forhold til min, det her Classic Series, og det fortsætter jeg også med at lave 100%. Så. 100%?
Ja. Eller bare prøv at få det 100% i hvert fald. Det er altså imponerer du dem, der gør det. Ja. Jeg bruger selvfølgelig også guides, og sådan, når jeg kigger. Det er ikke fordi, jeg synes, det er meget... Altså selvom 3DS-versionen har givet oversigt af alle de der ting og sådan noget, ikke? Så har jeg det bedre med at bare følge en guide. Fordi der kan jeg ligesom vide, at jeg ligesom har klaret alt i spillet. At der ikke er et eller andet hidden, et eller andet, som guides ikke viser på 3DS, eller et eller andet. Så. Ja. Og det har været rigtig fedt med Majora's Mask. Det har været virkelig fedt. Og så ja, så var der... Så var der også et spil, som jeg ikke viste på listen, og det er Okami, som jeg starter på om ikke så længe. Eller i dag. Så starter jeg faktisk, jeg starter på Okami i dag. Så Jacob. Okay, Jacob sidder og laver thumbs down derover. Kan vi få ham væk fra... har du spillet Okami, Jacob? Jeg har prøvet på det nogle gange, men det er simpelthen for kedeligt. Ja, det bliver kun... Okay, ja. Ja. Men jeg har så... jeg har aldrig prøvet det nogensinde. Jeg har ikke rørt det. Jeg har måske set det meget lidt som trailer her. Jeg har, altså, dengang da det kom ud til PlayStation 2 og derefter til Wii og sådan noget. Jeg har lagt mærke til spillet. Jeg har set, at det har, du ved, folk har snakket rigtig meget om det. Og så videre. Men jeg har bare aldrig prøvet det. Så det må være tid nu. Fordi det er den, der vandt i forhold til stemmerne. Ja, det må man sige. Der skal det er jo ikke enig, om det er med færre stemmer, du skulle spille. Det gav mest mening, altså, i den rækkefølge. Jacob, jeg var faktisk ret overrasket over, at du havde valgt Super Mario Galaxy 2. Jeg troede, du var kæmpe Resident Evil 4-fan. Jamen, det er jo ikke Resident Evil 1-remaken, han har sat ja, det, det. Jamen, men er du ikke også glad for 4? Jo, absolut. Okay. Det er nok det tredje bedste Resident Evil. Hvad er det andet bedste? Toren. Ej, 4'eren er det bedste. Jeg har aldrig spillet en om toren, så jeg kan ikke svare på det, men 4'erne er i hvert fald, jeg kan ikke huske, hvad plads jeg satte det på, men det er jeg en af mine favoritspil. Får det til at spille remake'en? Ja, men det er fordi, jeg vil helst have det fysisk, og det er forsvandt for Cool Shop fysisk, men hvis jeg en dag ser det, så køber jeg det fysisk. Okay. Stanley, du er ikke så, det er ikke så vigtigt for dig med fysisk, er det? Du kan godt købe. Nej, det, ja, jeg har faktisk bedre med digitalt, fordi så kan jeg jump til den ene til det andet. Du, jeg spiller jo sådan 4-5 på en gang, du ved, så i stedet for jeg rejser mig, tager gamecard ind og ud og sådan noget, så kan jeg bare trykke på det ene og det andet og sådan noget. Det går meget hurtigt i hvert fald. Jeg tror, det er derfor, jeg kan spille flere spil på en gang. Ja. Så det glæder mig rigtig meget til Okami. Jeg ved ikke, hvad jeg går ind til. Jeg har ikke sådan kigget rigtig på. Du går ind til et fantastisk eventyr! Ja. Det, er det ikke det er Zelda med en hund, er det ikke det? Eller en ulv? Bare bedre end Twilight Princess. Faktisk Anders' kat ved siden af, det lyder faktisk lidt som de der katte, der er oppe i det der kattetårn. Ja. En kat plejer også at lyde som en kat. Han er stædig. Han hedder, jeg kan sige, at han hedder Freddy. Og det er på grund af Freddie Mercury, forsangeren fra Queen, men også Freddy Krueger, fordi han har skarpt klør også. Okay. Fedt. Anders, jeg så lige, du rystede på hovedet, da jeg sagde, at Okami var bedre end Twilight Princess. Er du enig? Så det er jo to meget forskellige spil et eller andet sted. Jeg vil sige, hvis vi bare tager sådan moment-to-moment gameplay, er Twilight Princess måske bedre. Men hvis vi snakker om oplevelsen, det her eventyr, som det jo egentlig er baseret på. Det er jo en legende, Okami er baseret meget på. Og jeg vil sige, når du sidder og når du har genført Okami, og selvom du... Og det er meget, jeg skal ikke spoil noget, det er meget længere, end man tror. Det er meget, meget længere, end man tror. Det er som tre sæsoner af en anime. Og du sidder, og du tænker bare sådan, det har godt nok været langt, men jeg vil faktisk gerne have det fortsat. Og det vil jeg så sige, det sad jeg ikke med, da jeg havde så spillet Twilight Princess. Da det var over, der tænkte jeg også sådan, okay, det var fint, det var som det skulle være. Okami, der sad jeg og tænkte sådan, damn, der må være noget mere et eller andet sted. Men det var sådan okay, sådan nice. Ja. Så, glæder dig. Fordi faktisk så vandt Okami jo faktisk Game of the Year det år, hvor Twilight Princess også var med. Der blev det nomineret som Game of the Year. Ja, det er faktisk rigtigt. Jeg synes, det er svært, fordi de er på en måde ens, og på en måde meget forskellige på samme tid. Okay. Så. Ja. Det kan også være, at jeg skal prøve det igen. Det synes jeg, Jacob. Twilight Princess er trods alt det bedste Zelda-spil, så det kan jeg da. Hvis det er midt om det, så... Jeg vil dog sige, at det skal lige i gang, Okami. Ja. Jeg vil sige, at den første team er måske så lidt drøg, men ikke noget problem, ikke noget problem, ja. Ikke noget problem. Det er også fordi, jeg forestiller mig nemlig, at Jacob vil elske humoren i det. Altså, sådan, altså ham der sværmanden, der hele tiden tror, at han er den bedste i hele verden. Altså, jeg forestiller mig, at det vil være Jacobs yndlingskarakter i spillet, ikke? Og det fede er jo,
Han er jo bare igennem hele spillet, ikke? Og han har den vildeste karakterudvikling, ham der. Man synes, han er en kæmpe idiot i starten, ikke? Og han vokser på en, og man elsker ham til sidst. Okay. Det er rigtigt, det gør man virkelig. Ja, altså, lige nu vi snakker om Carlsen, ikke? Altså, jeg tror lige efter podcast, så går jeg bare i gang. Men det har jeg sagt, hvis du skal spille noget, der er godt, så skal du spille Nier Replicant. Ja, det har Daniel, det vil Daniel, jeg ved, Daniel vil lægge den anden end med musikken og historien og det hele. Men han... Jeg har PlayStation 4. Det er fordi, han havde den på sin liste, så nu bakte jeg lige på banen. Ja. Jamen, det er derfor, jeg ikke vil spille det. Altså, hvis det var til Switch eller til Nintendo, så ville jeg virkelig også opsøge det, fordi at inden for JRPG-genren, så føler jeg godt, jeg kan stole på Jakob. Ja. Det var bare lige en sidenhul. Jeg skulle sige hej for Emre. Han skriver, hallo for solseng på Kyberen. Hygger med lidt podcast med gode personligheder. Tak skal du have, Emre, og fuck dig, fordi du er på Kyberen. Jeg er meget misundelig lige nu. Det lyder da ikke dårligt. Nej. Jeg skal rejse om en uge, så jeg glæder mig også selv. Så skriver Patrick, jeg er enig med Jakob, Okami er for kedeligt. Ja, og vi... jeg vil gerne vide, hvor langt har du spillet det færdigt, Patrick, fordi man skal lige give det en chance. Så skriver Mathias, da Celis sagde, at han starter på Okami, mente han, da Phoenix Wright lød som en talefejl. Det er fordi, Phoenix Wright var meget tæt på, og han havde også anbefalet den. Så, Men jeg tror også, det er det spil, der passer bedst til dig. Altså, du elsker jo sådan nogle novellehistorier, ikke? Ja, Vision Novel. Jeg tænker også, jeg har faktisk spillet meget kort. Ja, det er også en af de der spil, som du ved, der bare har været der, du ved, gennem de der 2000 og 2010 og sådan noget. Og du ved, jeg har set det, jeg har lagt mærke til det og sådan noget, men jeg har aldrig fået det spillet, fordi jeg hellere spiller sådan mere sådan kerne af de der Nintendo-spil og sådan noget, ikke? Men jeg føler i hvert fald nu, skriver, jeg godt kan lide det spil. Så skriver Patrick, så lige spiller sgu ikke kun 4-5 spil på én gang, han spiller mindst 40 på én gang. Jeg kan ikke logge på min Switch, uden han ser ham spille et nyt spil. Så laver Emre 3 grinesmiley'er, og Mathias skriver, Jakob, hvordan er det der spil, du snakker om, Nier Replicant? Ja. I forhold til Nier, Nier Replicant, i forhold til Nier Automata, altså hvis du har spillet det. Jamen, jeg har Nier Automata, har jeg svært ved at komme i gang med. Jeg har aldrig rigtig kunne blive hooked på det, uanset hvor mange gange jeg prøvede det, men Replicant blev hooked fra starten af. Og Replicant er en forhistorie til Automata, som handler om, hvordan universet startede, så vidt jeg husker. Jeg ved ikke hvorfor, om det er de monster, man er op imod, eller bare hvordan opbygningen er. Og Replicant er bare perfekt lige fra starten. Hvordan er sådan gameplayet i det? Er det sådan en mere sådan action RPG, eller? Det er du kæmper lidt ligesom du gør i No More Heroes og andre, hvor du står og slås med et svær eller et eller andet. Ja, ligesom svær og våben og økser og sådan ting. Det er dit hånd, det er din våben. Og så har du magi. Okay, så har du den her bog, som kan magi. Og så er det bare pissegodt musik. Det sætter stemningen perfekt i alle scenarier, og det er en rørende historie, og det er Daniel, han vil være totalt hooked på den miljøet. Med det samme start der. Er det sådan lidt manga-agtigt? Altså, det er lidt en anime-stil. Og den har jo 5 slutninger, hvis man vil have det hele med. Men slutning B, B, C, D og E, den kan man sådan set bare rush igennem, og så kun lige se cutscenes. Der behøver du ikke, fordi gameplayet ændrer sig ikke. Men for bare, når man kommer igennem gang nummer B, der vil jeg anbefale, at man i hvert fald gør, fordi der ændrer hele billedet på verdenen, og hvordan du får lidt sådan dårlig samvittighed over, at du nakker de der monster, du nakker. Fordi man ser de nye cutscenes, som giver en helt anden billede af, hvordan det hele er hele universet. Og hvorfor man gør, hvad man gør, og man måske ikke burde gøre det, man gør. Det kom meget bag på mig, da jeg så spillede ikke. Igennem B'eren. Wow. Velkommen til Søren. Han skriver til Jakob. Er det ikke Jakob, der ikke følger med historien, når han spiller? Det gør jeg ikke i mange, men Nier og No More Heroes, blandt andet, er nogle af dem, hvor jeg følger med, uden at blinke. Ja. Emre, spillet er ikke til nogen Nintendo-konsol. Nej. JRPG, dem følger jeg selvfølgelig med i, fordi det er jo udsagelig historie. Men altså, det kan godt være ligegyldigt at følge med i en i skydespillets historie, fordi det er sådan lidt... Du plukker bare nogen, og så... Prøv at tage en Resident Evil 4. Ja. Og etteren Resident Evil 1 er også en god historie, faktisk. Ja. Men den er god nok, altså du ved... Når, god historie. Ja. Altså,
Det er rent nok, Jacob. Altså, der er for eksempel også nogle gange, hvor I for eksempel spiller et eller andet, hvor det går sådan meget over, altså hvad kan man sige, overordnet, hvor jeg prøver bare sådan forstå plotten, i stedet for at gå mere i dybde i det. Altså bare forstå sådan overordnet set, hvad det ligesom handler om, ikke? Og så, du ved ikke, gå ligesom i dybden med det og sådan noget. Ja. Så det, ja. Det oplever man også. Men så se en playthrough af det, Daniel, hvis du aldrig får muligheden. Ja. Så gør jeg det. I will. Jamen, det lyder jo også interessant nok. Ja. Har du mere så lige, du vil sige? Nej, egentlig ikke. Ja. Ja, og så... Ja, altså, jeg kan høre i hvert fald, der er rigtig meget Resident Evil. Så det er måske noget, jeg tænker på, måske er puttet til det der classic halløj, jeg laver serie. Så ja, og så er det bare Okami. Så. Fedt. Nå, Daniel, så er det dig. Yeah. Du har fået en eller anden oplevelse. Du skrev et eller andet meget sent. Ja, det kunne jeg høre. Hold nu kæft, hvor er det godt, mand. Hvorfor spiller jeg først det her spil i 2021, da 2020 var et år, hvor jeg savnede så mange spil? Og så har det her spil ligget rundt og gloet på mig. Amen. Okay. Tag det rigtig kort, det spil, jeg præcis. Hold det her spil. Crush Code. Ja. Hold op. Er det ikke det, der er på tilbud lige nu? Det kan godt være. Mm. Måske. Men det er også så åndssvagt billigt fysisk. 200 kroner. Prøv lige at høre, det her det er et spil på 40-80 timer. 80 timer, hvis du samler alt, ikke? Folkens, det her spil, det er et mesterværk. Det er ikke... Altså, nu sagde jeg Game of the... Jeg skrev en status ind på Nintendo Talk i går, hvor jeg skrev Game of the Last Year. Altså last i parentes. Yeah. Og så skrev jeg køb det, det er et mesterværk. Grunden til at jeg skrev last i, det er fordi det udkom sidste år. Hvis jeg spillede det her i 2020, så ville det være Game of the Year. Og jeg ved godt, jeg kun er 4 timer inde. Så det er tidligt at sige, men jeg kan se, at spillet udvikler sig i en retning, jeg er fuldstændig forelsket i. Wow. Det her spil, Metroid Prime 5, eller undskyld, Metroid 5, ender med at få kamp til målstregen med det her. Det her kunne meget vel blive Game of the Year 2021 for mig. Det er simpelthen så godt. Wow. Okay. Musikken er... Ja. Altså, det er fucking godt. Altså, jeg elsker jo musik i spil, så mange af jer ved. Ikke? Altså, vi er oppe på Xenoblade-level. Vi er oppe på Celeste-level inden for musik. Og ham der har lavet musikken til spillet, jeg har aldrig hørt om før, men jeg skal tjekke ham ud. Det er simpelthen så fantastisk et spil. Og det er faktisk ret unik historie også. Nu ved jeg, altså som sagt, jeg er kun 4 timer inde, ikke? Mm-hmm. Men det har en lang tutorial. Den skal man lige bide. Den tog cirka en time, før man kom igennem den. Men det er, man har brug for den, for at gøre spillet godt. Det sjove ved det her spil, jeg ved ikke, om nogen af jer nogensinde har set filmen, hvad er det, den hedder? Ready Player One. Ready Player One, ja. Det er sådan lidt, hvor man går ind i en spilverden, ikke? Det sjove ved det her spil, Crush Code, det er, at det handler om, fordi når jeg så gameplay af det her, og når jeg så screenshots af det, så var jeg lidt i tvivl. Også fordi der står lidt MMO, hvor det er sådan en multiplayer online spil. Er det ikke det, det står for? MMO? Ja. Jo. Mass multiplayer altså, online. Ja, det er totalt forvirrende for mig, fordi den slags type spil er jeg ikke til. Folkens, prøv lige at høre. Det her, det er et normalt JRPG, som ligner et MMO. Og det er så sjovt, fordi du er inde i en spilverden, hvor at de der andre karakterer, der er i spillet, skulle lade som om, at det var andre, der spillede dem. Men det er computeren, der spiller dem. Fordi du er en karakter, som er inde i en spilverden. Det handler spillet om. Så dem, du møder på vejen, der var en eller anden karakter, du møder tidligere i spillet. Hun siger, jeg bliver nødt til at forlade dig her senere, fordi jeg bliver nødt til at logge af. Jeg har andre ting i den virkelige verden, jeg skal gøre og sådan noget. Ikke? Så spillet handler om, at du er inde i et spil. Men hende her karakteren, som du er, hun har mistet sin hukommelse. Og man ved ikke hvorfor, så allerede til at starte med, så er der den der mystik om, hvad er der med den her kvinde? Og man har en lille forhistorie i spillet, som der gør, at man har lyst til at finde ud af det. Altså, det er virkelig interessant. Det eneste, hun kan sige til at starte med, det er hej. Så de samtaler, du har med karaktererne i byen, den første by, du kommer med, er utrolig sjov. Altså, det er en virkelig god dialog også. Det eneste, hun kan sige hej, og dem, der snakker med hende, de er sådan der, du er en mærkelig type. Så når du er lidt længere ind i spillet, så bliver der programmeret sådan, hun også kan sige sit navn. Så indtil videre er det eneste, hun kan sige, det er hej og Lea, for det er det, hun hedder. Så dialogen også, den er både sjov og spændende, og combatten i spillet er simpelthen så fantastisk. Men man skal kunne lide at grinde, det kan jeg allerede sige nu, men jeg elsker at grinde. Og det er så fedt, fordi der er sindssygt gode sidequests, der er fantastisk musik, der gør det hyggeligt at gøre imens. Combat-systemet er så fedt,
Og jeg kan fortælle jer allerede, the skill tree er fucking amazing. Den har et vildt skill tree. Seriøst, spillet koster 200 kroner. Giv det en chance. Jeg er kun 4 timer inde, men jeg er allerede der, hvor jeg kan sige, hvis den bare holder den her standard hele vejen, så snakker vi Game of the Year for mig. Altså, vi er på en 10 ud af 10 for mig indtil videre. Wow. Wow. Crossco. Så vil jeg også lige hurtigt sige noget andet. Vi har en konkurrence ind på Nintendo Talk lige, hvor I kan vinde den her oversized Pokémon-kort fra Bræt og Brækker. Det var skidesødt af dem. Så hvis I vil melde jer til, der er ikke så mange, der er med i konkurrencen, så man kan sige, I får nemt ved at vinde den, hvis I bare skriver, hvad jeres yndlings Pokémon-kort er. Ja. Det glemte jeg lige at sige. Altså, prøv lige at se, hvor flot de er, de nye kort. Altså, come on. Cataracts. Det er Cataracts. Ja, der er sådan noget glitter og glimmer og alt muligt. Og man kan se, at der er en, der sidder i sådan et, det er fordi, den er Dynamax, så den hopper over sådan et hus i en landsby, så der er en, der kigger ud af vinduet og sådan noget. Ja. De er simpelthen så flot. Wow. Men er kortene i Danmark lige så eftertragtet, som det er i USA, hvor de nærmest ligger i kø uden for butikkerne? Ja, det er det. Heller, der er lige kommet et nyt sæt her i, var den 28. Hvis du ikke forbestiller det, så kan du ikke skaffe det. Butikkerne kan ikke skaffe det lige nu. Altså, folk har rippet det. Det er helt vildt. Altså, vi har sådan en lille spilbutik, tror jeg, så brætspil og sådan kort. De laver Facebook-opslag hele tiden med nye Pokémon-kort, de har. De har så mange til at stå. Der er ikke nogen, der køber dem, tror jeg. Nå, okay. Bare til Horsens, så kan du købe alle dem, du vil, tror jeg. Nå, jamen så. Ja. Jeg er overrasket over, at dyre Pokémon-kort er. Ja, det kan de godt nok godt være. Det skal så også siges, det nye sæt, det er jo alle Eevee'ernes udviklinger, der i, og drager er kommet tilbage. Så det er derfor, folk de er bare mega hyped. Så. Men der er også mange, der køber dem for at sælge dem på eBay. Altså, yeah, det er derfor, de ligger i kø og slås op. Brunnen, der er nogen, der er meget mere værdifulde end de andre i de der kortpakker. Det er der. Det er der. Altså, der er nogle af de nye Umbreon VMAX, som er sådan de store kort. Den står til, nogen prøver at sælge den til omkring 2.000, så for et enkelt kort. Så. Mm. Det kan være spicy. Det kan det godt nok. Så. Jeg kan også score det på med trading card-spil. Hvad sagde du, Daniel? Det er jo det. Sorry. Nå, men du må godt snakke færdigt, så kan jeg bare sige bagefter. Okay. Ja, mig. Og jeg siger bare, det er klassisk trading card games, at der er jo nogen, der altid stikker totalt af, ligesom i Magic. Der er jo også nogen, der bare koster over en million, altså. Jeg sagde bare, at man kan også score med Pokémon-kort. Jeg fik jo min første scoring ved at give et meget sjældent Pokémon-kort til en pige i min folkeskoleklasse. Så var vi kærester i en uge. Så. Yeah! Ja. Daniel, jeg havde lige spørgsmål i forhold til der cross-code. Ja. Jeg ved godt, vi er lige gået forbi det og sådan noget, men det er bare noget, jeg er nysgerrig over. Gameplayet, hvad mener det der sådan mest om, altså når du spiller spillets gameplay? Altså, du ved, jeg har set sådan lidt... Ja, altså ja. Forestil dig Secret of Mana, uden du kontrollerer alle tre figurer, med kun én. Okay. Okay, det er sådan, en af... Ah, okay, ja, Secret of Mana. Det er sådan lidt, altså, det er hack and slash-agtigt, men... Jeg synes også, grafikken minder lidt om Secret of Mana, og der har den der meget fine musik kombineret samtidig. Det giver mig i hvert fald meget den følelse, når jeg spiller spillet. Plus den verden, du render rundt i, når du skal fra det ene område til det andet område. Det er ikke linært, altså overhovedet ikke. Der er virkelig mange forskellige hemmelige områder, du kan hoppe rundt på de forskellige steder. Okay, ja. I starten var jeg lidt i tvivl om, jeg ville kunne lide måden, at personen ville bevæge sig på, fordi når du går ud til en kant af et område, så hopper karakteren automatisk. Men det føles virkelig, virkelig godt. Altså, det er meget flydende. Og det, altså, i starten der tænker jeg, jeg kommer til at mangle, at jeg har en hoppefunktion. Lidt ligesom når man spiller Ocarina of Time, der kan han jo heller ikke hoppe. Der er det, når den løber ud til en kant, Link, så hopper han automatisk. Men det vender man så jo også til, ikke? Og det fungerer lige så godt i det her spil. Det er meget, meget fedt at løbe rundt i verdensområdet. Jeg så lige Søren, han skrev, om jeg har klaret den første dungeon endnu. Nej, det har jeg faktisk ikke. Så ja, jeg er ret hurtig til at sige, at jeg elsker spillet så meget, men nej, der er ikke noget til nu. Du har solgt det godt, Daniel. Ja, det er virkelig også godt. Jeg er ret sikker på, at det vil falde i mange smag, egentlig. Det er jo også et spil, folk har snakket om. Ja, det jeg synes, Søren har virkelig sagt, at jeg skulle spille det. Ja. Yeah. Det er rigtigt. Søren har også lagt mærke til, at han har reklameret meget på spillet i hvert fald. Jeg tror også, han lavede sådan en opslag, og så, du ved, så hver gang han kommenterer et eller andet, så nævnte han også det her crosscode. Men
Ja. Ja. Det har ikke solgt mig, når jeg har kigget på gameplay fra det, og det er ikke, når jeg har kigget på artstylen, så var jeg sådan lidt, men altså, hold kæft, man. Nej. Okay. Mega fedt. Ja. Mega fedt. Ja, men så har jeg spillet No More Heroes 3, men det kommer vi også til at snakke om. Ja, det kommer vi til at snakke om, så. Ja. Ja, der er en masse spørgsmål, jeg tænker, vi hellere må gå videre. Folk, yes, de skriver nogle forskellige ting. Men ja. Nå, folkens. Kommer der en Nintendo Direct i næste uge? Måske i løbet af september, så kommer der en. Det gjorde de 5 år i streg, så hvorfor ikke? Ja. Hvad så med sidste år? Var det sådan noget mini direct eller et eller andet, ikke? Nå, der ikke var der det der, der Mario. Der var en partner direct, og så var der vist. Ja, der var også det der Mario. Der var Marios 35 års Nå, fremvisning. Ja, okay. Ja, okay. Så, og den kom i starten af september. Ah, okay, ja. Så ligger det også mig op til, at ja, de har haft en direct meget i september og sådan noget. Yes, okay. Hvad siger du, Anders? Jamen, det er egentlig det er et godt spørgsmål, fordi jeg tænker, hvad skal de næsten, hvad skal den dreje sig om et eller andet sted? Fordi jeg synes egentlig, at hele resten af året er egentlig planlagt ud sådan rimelig pænt. Vi har WarioWare og Metroid og Advance Wars og de her ting. Yeah. Så medmindre de vil uddybe noget af det, så tror jeg ikke, de viser noget, som vil, for, altså, så vil det først komme til næste år alligevel. Og så ved jeg ikke om, du ved, Nintendo de plejer jo næsten, du ved, de har det med, at de vil ikke træde over tæerne på deres egen ting. Så nogle gange så føler man, at der kommer nærmest ingenting. Og så til januar, så bare sådan bum, der er en hel masse planlagt resten af året. Ja. Så jeg ved det faktisk ikke. Jeg kunne forestille, hvis det er et eller andet, så bliver der noget partner eller noget indie eller sådan et eller andet. Så jeg ved ikke, hvad de Nintendo selv næsten skulle vise frem. Ja. Men mindre det er fordi, at der faktisk kommer sådan en Zelda 35 års ting. Det kunne selvfølgelig at de bare været snedige. Fordi igen, og det jeg sagde der med, at de ikke træder over deres egen tæer, det er jo det der med, at Skyward Sword skal have lov til at ånde, ligesom at vi skal have lov at have det udgivet. Fordi hvis de havde sagt, at der kommer Skyward Sword, man, hvis du lige venter en måned, så kommer der Wind Waker og Twilight Princess Double Pack eller sådan et eller andet, så vil det jo spise deres eget, deres eget salg, basically. Så det kan være, at de har ventet til efter, at den lige har fået lov at være udgivet og solgt. Og så kan vi vise den frem. Det er det eneste, jeg kan tænke, hvis det skulle være. Jeg tænker, at Gameboy-spil bliver released på dagen, når den kommer. Hvis det kommer i september. Ja. Det kunne også være. Du har også mange rygter om Gameboy-spil. Det er rigtig mange rygter, ja. Og det bliver med garanti noget, der er klar efter directen. Allerede der er det fundament til en god direct. Også fordi, som mange også siger, har jeg hørt, at det er jo her i september måned, at alle får fornyet deres medlemskab til online, fordi mange køber jo årligt, og det var i september, den kom, så mange vil forny deres medlemskab, hvis de ser, at der kommer en Game Boy til online-delen. Nu er det også meget sjovt, fordi online var, jeg mener i Europa i hvert fald, online har været gratis i sådan 2 ugers prøvelse, hvis I har hørt om det. Ja, det er det, altså, du kan få en trial. Så det giver rigtig god mening med, at det lige her omkring, og så også det der med, at online er kommet, altså det kom i september måned, ikke? Så de fleste abonnementer er jo også i september måned. Yeah. Og det ligger også meget op til det der med direct og sådan noget, at de viser lige direct, altså i forhold til det og sådan noget. Og jeg er faktisk meget enig med det, du sagde, Anders, omkring det der med, at du ved, det vil give mening, hvis de laver det der 35-årige anniversary af Zelda, du ved, lige efter Skyward, fordi nu har de kørt Skyward Sword igennem med alle de der ting, tilbehør og sådan noget. Så det er ligesom fået sin, hvad kan man sige, de måneder, den ligesom skulle sælge og sådan noget. Og så tænker jeg bare, at det kunne være oplagt, at de så viser de her andre ting. Inden Breath of the Wild 2 kommer, eller nogle andre ting. Jeg er helt sikker på, at der vil være et stort marked for en genudgivelse af Wind Waker og Twilight Princess. Ja, præcis, ja. Jeg er slet ikke i tvivl. De kunne nemt gøre det, og de vil sælge millioner. Nu kommer jeg til at sige noget lidt, som mange nok ikke er enige med, vel? Men jeg har sådan lidt, jeg er... Okay, jeg vil lige slå fast. Wind Waker er mit yndlings Zelda-spil. Yeah. Det er en af mine yndlingsspil nogensinde, men jeg er fucking lige glad, om det kommer til Nintendo Switch. Jeg er fucking lige glad, om Twilight Princess kommer til Nintendo Switch. Jeg har spillet den på Wii U, jeg har spillet den på Wii. Jeg har sådan
jeg vil hellere have andre, altså så giv mig, jeg vil, der er så mange andre Zelda-spil, jeg hellere vil have, der kommer til Nintendo Switch. Jeg forstår ikke, hvorfor det er Twilight Princess og Wind Waker, folk så gerne vil have, når vi havde den til Wii U. Altså, det er en generation siden, og det var HD-remaket. Altså, sådan, jeg spillede den til Wii U. Hvorfor skal jeg spille dem igen? Jeg tror, det er fordi til Wii U, hvad var det? Hvor mange solgte den konsol? Ja, 13 millioner. Og så måske en brøkdel af dem købte, så de spillede. Der er jo, Switchen er jo en helt nyt marked, som kan få den ud til så mange flere. Det vil kun give mening for Nintendo selv at udgive den til Switch. Men jeg er enig med dig, at vi behøver den ikke for mit vedkommende heller. Ja. Jamen Patrick, det er ikke fordi, jeg siger, at jeg at I andre ikke må glæde jer til den. Det er bare fordi, Patrick skriver, nu du tager fejl, Daniel. Jeg vil gerne have den kommet til Switch. I må også godt synes, jeg forstår det bare personligt. Jeg ved, der er mange, der ønsker det. Men jeg har svært ved at forstå, hvorfor vi så gerne vil have det til Nintendo Switch. Altså måske on the go, I don't know. Jeg tænker også, altså os, der sidder her, som har spillet Wii U og alle de her ting, altså det giver jo ikke som sådan mening, fordi hvad vil du? Det bliver jo ikke mere HD, end at det var allerede fuld HD de sidste gange. Så det er nok. Det er nok ikke for os, men jeg tænker for den casuale Switch-spiller, giver det måske mere mening. Ja. Og jeg tænker måske også... Ja, jeg tænker måske også... det er så en anden side, sagde ja. Jeg tænker måske også bare det der med at porte, som Jacob også siger, altså det vil vel ikke være så svært, fordi altså HD remake er klar, altså HD altså på HD måde sådan, ikke? Og så er det jo ligesom at porte den på Switch. Og de fleste spil på Switch har solgt mere end hvad de har solgt på Wii U. Så salgsmæssigt og sådan noget markedsføring og i forhold til at porte og sådan noget vil ikke. Det vil kun give mening at ud. Ja, det vil give mening, ja. Det vil give mening salgsmæssigt. Men folk, men det være, men de skulle også lidt farligt for Nintendo, hvis de udgiver så mange Zelda-spil. Ja. Altså, som jeg har sagt mange gange før i de andre podcast, Zelda er ikke det samme som Mario. Mario-spil er meget nemmere at sluge. Et Zelda-spil, det, altså, efter Skyward Sword, så skal jeg lige have i hvert fald lidt ånderum, før jeg er klar til det næste Zelda-spil. Hvis jeg både får Wind Waker og Twilight Princess, og så hvis vi får Breath of the Wild 2 til Holiday 2022, jeg har det bare sådan lidt, altså, det er meget Zelda. Det er rigtig, rigtig meget Zelda. Og, men nu er jeg også en af dem, der tror, at Breath of the Wild 2 først kommer 2023. Så på den måde måske, men hvis det kommer vinteren næste år, det er mange Zelda-spil. Det kan være, må jeg lige hurtigt lige tilføje en kommentar. Tror I, at Prime 4, at den bliver udskudt til den næste Switch, eller den næste Nintendo-konsol? Jeg tror, det bliver sådan en, der både kommer til Switch og til den næste. Ja. Det kunne godt være. Det kunne være, at det kunne være en fed launch title, hvis det skulle være. Ligesom Prime 3. Ej, det nåede jo ikke helt at være en launch title til Wii, men jeg tror, det var det, der var meningen med det i hvert fald. Prime 3 var Wii. Nå ja, men det nåede ikke helt at være launch title til Wii. Oh, jeg tror, det var meningen, at den skulle have været tættere på launch. Det ved jeg ikke. Det var en det kunne meget vel være, men samtidig ikke. Altså, jeg ved sgu... Det kommer lidt an på, hvor godt Metroid 5 sælger. Altså, fordi... Metroid-serien har han aldrig solgt særlig godt. Jeg tror, det højeste er omkring 2,1 eller andet. Altså sammenlagt, hvis du sætter hele Metroid-serien sammen med Prime-serien, så er vi oppe på omkring de der 10 millioner, måske lidt under faktisk. Altså, det er ikke meget for en hel serie, vel? Så hvis at den næste Nintendo Switch, lad os bare sige, den hedder Switch 2, skal sælge maskinen med Metroid Prime 4, jeg ved ikke, om det er smart. Altså, jeg vil være totalt op at køre over det, men jeg ved sgu ikke, om det er... Men det er jo også... Ja, så, det er jo det. Du må skille den mere ud, Daniel. Så køb det for helvede. Ja, køb det for helvede. Men jeg er også meget enig med dig, Anders, og også med dig, Jacob, og så lige for den sags skyld, med at jeg har også været lidt mit tvivl omkring, om der kommer en direct her i september måned. Det er derfor, jeg ikke er helt hype, fordi jeg er også sådan lidt i tvivl. Fordi jeg har også sådan der lidt følelsen af, hvad skal de vise? Jeg er lidt ude i, at de måske godt kan lave en Direct Mini, hvor, som Jacob siger, at de vil fremvise, at der kommer noget Game Boy, halløj, og at så vil de måske snakke om de kommende spil. Altså, måske får vi lidt mere Metroid igen, altså, hvor de bare lige snakker om, det snart udkommer. Vi får lidt mere... hvad fanden har vi? Jeg ved ikke, om de vil vise Pokémon i Nintendo Direct. Er det ikke mere Pokémon selv, der viser? Altså Pokémon er... Ja, Pokémon viser så, deres eget, det der present. Ja, men så for eksempel, så kan vi få lidt Splatoon-oplysninger. Splatoon 3, den har ikke fået nogen release day. Så kan det være, at den kommer med en release day. Og så går rygterne jo på... Altså, i hvert fald, der er i hvert fald meget snak omkring, at Xenoblade 3 skulle rigtig have været udkommet i år, men på grund af corona-epidemien, så er det blevet udskudt.
Og der sker jo den der nedlukning af siden her den 8. Og man regner jo med, at den får en helt stor opdatering, som der skete dengang, hvor Xenoblade 2 udkom. Så hvis nu, lad os nu sige, hvis de laver en Nintendo Mini Direct, de starter ud med Game Boy, så får vi lidt Splatoon 3-nyheder, vi får lidt ekstra Metroid, så får vi måske en Wii U-port af et eller andet spil. Jeg ved ikke, hvor meget der er tilbage. Der er nok ikke så meget tilbage, men måske bare et enkelt spil. Yeah. Og så til sidst slutter de af med Xenoblade 3. Det ville jo faktisk være sådan, hvis der var et kvarter, det ville man jo godt kunne bruge en Mini Direct på. Jo. Ja, det er det. Ja. Jamen, det kan sagtens være. Ja, og så tænker jeg også det, som Andersen sagde til at starte med, det med, at de har jo faktisk hele året, der kommer et eller andet hver måned. Du har Metroid 5, der kommer i oktober. Du har for eksempel det der Pokémon Diamond and Pearl, der kommer i november, december kommer Advance Wars og sådan noget. Så det er sådan rimelig meget dækket, altså i forhold til... oh ja, det bliver jo rigtig fedt, ja. Mm. Så altså, de er sådan rimelig meget dækket til, i forhold til hele året. Og så ved vi allerede også, at næste år, der kommer jo rigtig mange spil igen. Altså Mario Rabbids, hvad hedder det nu, det der Galaxy-spil. Spark of... Spark of et eller andet. Sparks of Hope eller et eller andet, ikke? Ja. Yeah. Yes. Og så kommer Splatoon 3 og Pokémon Legend Arceus. Og, der kommer rigtig meget. Altså, vi ved allerede også, der kommer de her spil i 2022. Så vi er sådan også lidt sådan, hvad skal de fortælle om? Altså, de har jo ligesom dækket det meget godt til, kan man sige. Altså fra september til næste år. Starten næste år i hvert fald, ikke? Ja. Så. Okay, det var meget godt lige at få sat lidt ord på det. Yes. Men jeg tænker faktisk, gutter, vi dykker ind i temaet i selve episoden. Så jeg vil gerne starte med at spørge om... Start the game. Så jeg vil gerne starte med at spørge om, hvem er den største No More Heroes-fan? Ræk hånden op. Anders rækker hånden op. Ja. Jakob, du lader simpelthen medaljen gå over til Anders, eller hvad? Måske. Jeg tror, at han havde så meget på hjernen. Jeg har meget at sige om No More Heroes. Alt for meget. Men jeg vil starte lidt ud med nemlig at høre, inden vi begynder at snakke om hvert spil. Hvorfor er det, serien betyder så meget for jer? Lad os starte med dig, Anders. Hvad er det, der er så fantastisk ved den serie? Okay, se. Så nu har jeg jo gået 2 år på Dania, og hvordan man laver spil og sådan nogle ting. Mm-hmm. Og ved du, hvad det allerførste, vi hører, når vi skal lave et spil? Den regel, man ikke må bryde. Du må aldrig lave et spil til dig selv. Og så ser jeg på No More Heroes, og så tænker jeg, at det er den største fuck yeah spilindustri, jeg nogensinde har set. Fordi Suda 5-1, han har bare sagt, det her, det er mit spil, og det er sådan, vi kører det. Og det er så fedt. Det er så rebelsk, det er så punk, det er så indie, det var sådan, jeg elsker det. Og der er bare en passion i de her spil, som det er svært at finde noget som helst sted. Vi kommer nok ind på det, men TSA, Trail Strikes Again og 3'eren har jo et rimelig stort jab til EA Games. Jeg skal nok forklare, hvordan det hænger sammen. Og EA er jo nok, hvis jeg tænker på et eller andet spilfirma, som er sjæleløst fuldstændig, så er det jo nok lidt EA Games. Ikke? Altså, hvor ligesom om de sådan har tabt lidt gnisten. Det er bare lootboxes og alt det her. Annual releases om og om igen og sådan noget. Og det er jo det her, det er jo det fuldstændig modsatte. Det er jo en serie, der tør at spørge spilindustrien, hvorfor prøver I ikke hårdere? Altså, ja. Der er så meget passion, der er så mange, alle de her ting, han elsker, og du kan bare, jeg har set en Miike-film, for eksempel. Jeg er nødt til at se resten nu, fordi han har bare solgt det så godt i træerne. Jeg var sådan lidt, hvem er det her? Og så prøvede jeg lige sådan at se top 10 Miike-film, og jeg bare sådan, det der, det er crazy, det skal jeg have set. Så... Ah, jeg elsker bare, når der er sådan noget, når folk er så passionerede, og det bare brænder igennem. Ja, så det er fedt. Jeg kan virkelig godt følge dig omkring det der med, at man kan mærke, at når en udvikler, eller en musiker, eller et eller andet, en instruktør er passioneret omkring sit projekt. Det er så vigtigt for at gøre noget unikt. Jeg fik nærmest sådan helt den der kuldegysningsfølelse af, at jeg kunne mærke, at du er passioneret omkring at fortælle om, hvorfor det var så fantastisk. Ikke? Jeg holder lige nu, så begynder jeg at fange i forskellige spil, og jeg tror, vi bare skal ramme det lidt ind, og så sige, nu snakker vi med 1'eren og 2'eren og sådan noget. Ja, men Nintendo Talk Live er eksperter i til ikke at have en struktureret podcast. Ja, det er vi rigtig godt. Der er ikke noget struktur i vores. 8 timer i episode 12. Altså. Nå, Jakob, hvorfor er den serie så fantastisk? Jamen, det er jo mange af de ting, som Anders så siger. Altså, Suda, han gør, hvad han vil.
og gør det, han synes, der er fedt. Og jeg synes, han gør det pisse godt. Og jeg vil ønske, der var flere, som turer og gør det lidt mere skævt og gør det lidt, ja, tage nogle chancer og bare mixe hele lortet op. Og man aner jo aldrig, hvad der sker i de spil. Det er jo twist, og der er et nyt take på gameplay ved næsten konstant. Altså, du forventer bare, det er noget hack and slash, men så sker du det ene og det andet og det tredje hele tiden. Mm-hmm. Jamen, det ved jeg ikke. Og så er han bare god til hans, find de rigtige voice actors, det er hans, Travis' voice acting er jo perfekt. Yeah. Og det er, nu snakker vi lige om træerne her igen, hvad hedder han, Fu i træerne, hans voice acting er jo også nærmest nomineringen til et eller andet prisværdig. Det, jeg har aldrig hørt en bedre skurk, tror jeg, end ham. Det, det er jo virkelig god stemme. Han er perfekt castet, og det synes jeg bare, alle hans karakterer er, og han har så meget kreativitet i også, alle hans, de forskellige bosser og det hele, man skal op i, imod. Man kan også se byen og sådan nogle ting. Man kører rundt i, også i etteren. Der er jo ikke meget liv i den, men der er et eller andet charme ved den, og der er noget, og jeg har, som en af de få spil, haft lyst til at gå rundt i alle kringlede hjørner og finde alle de der ting, man kan samle op, og kort og mønter og penge og hemmeligheder. Det er ikke mange spillere for dem til det, men jeg ved ikke, hvad der er med hans forholdsvis døde by, der gør det interessant for mig. Det, jeg synes bare, det, de spil, de kan bare noget. Det er bare, det er nogle af mine favoritter overhovedet nogensinde. Jeg ved ikke, hvor. Det er nok den der, den skæve tilgang og den humoren og det hele, det, jeg synes bare, det går op i en høj enhed om spillerne. Nice. Det er bare fedt. Ja. Det er bare perfekt. Helt sikkert. Man kan godt høre, I er glade for serien, jer to. Ja. Der er ikke meget sådan dem. Der er ikke så meget der, ja. Man kan se det, du ved, når vi i forhold til, hvordan I kommenterer omkring spillet, og bare hvad det ligesom giver jer værdi og sådan noget. Det er helt sikkert, ja. Ja, ja. Jamen altså, det, jeg har gået og spekuleret på, hvordan forklarer jeg, hvad No More Heroes er? Ja, det kan man. Der var et tidspunkt, hvor vores underviser, han sådan spurgte, hvad har I spillet for tiden? Og jeg bare sådan, jeg havde lige spillet Travis Strikes igen, og jeg bare sådan, det kan jeg jo ikke forklare, vel? Det skulle jo bare lige være sådan hurtigt, hvad har jeg lige spillet? Så bare sådan, ved du, jeg spillede Shantae, det sidste, der kom. Det var lidt over at forklare. Okay. Jeg har ikke tiden til at forklare, hvad Morios er. Fordi der er så meget subtekst i. Altså, der er overfladen, hvor det er det her fjollet og det pjattet og sådan nogle ting. Mm. Og så er der jo, der er så meget bag facaden. Jeg ved ikke, skal vi bare lige hurtigt springe ind i etteren, bare lige sådan, hvad den handler om. Ja, det tænker jeg, ja. Fordi Travis, han er jo den her, vitterligt, han er jo ikke en helt, på nogen måde. Det er han jo, ikke? Han er den her taber otaku, som i en anden brandert bliver logget ind i det her Assassin Association. Og det er hans eneste motivation for at blive nummer et. Det er ikke fordi, han vil jo ikke redde prinsessen, ligesom i Super Mario eller i Luke Skywalker. Det er fordi, han vil knalde prinsessen. Undskyld mit sprog. Men det er vitterligt, det der foregår. Ja. Så det er, der er ikke rigtig nogen ære eller noget som helst i hans motivation i hitteren. Og så når du ser nogle af de modstandere, han kæmper mod, så for eksempel den første, hvor Travis han kommer ind, og så bare sådan, wow, så siger han sådan, det her, det er jo paradis, gamle mand. Du har jo opnået alt. Mm. Han siger sådan, det her, det er ikke noget paradis. Det er et sted, hvor man dør. Og det er jo sådan lidt, Travis han ser det jo som, han har jo opnået alt, hvad han ville. Han har fået luksus og damer og penge og det hele. Men for ham, det er jo bare goder og sådan sidestykker at være. Han er jo kun nummer 10. Han vil jo være den bedste kriger i verden. Han har aldrig opnået sit paradis, ham her. Han lever bare i luksus. Så for de to er verden fuldstændig omvendt. Travis, han tror, at sit paradis, det er bare penge og gode og sådan nogle ting. Men for ham, der er det jo æren i at være den her kriger, den bedste kriger i verden, som han aldrig nogensinde opnåede. Og det synes jeg, det er sådan en sjov ting egentlig, lige fra starten af. Du får ikke det forklaret. Der er ikke en, der kommer og siger, det her, det betyder sådan og sådan. Mm-hmm. Du er nødt til sådan lige selv lige at sådan tænke, okay, hvad er det egentlig, der foregår? Hvorfor siger de her karakterer de her ting, de gør? Og det er det, der gør det ret interessant. Og så er det faktisk lidt, i etteren især, er der rigtig meget med de her sådan lidt skæve historier. Altså, hvad den hedder, Dr. et eller andet... Dr. Peace, som har det her ødelagt forhold med hans familie. Han ikke har snakket med hans datter i flere år.
Og så fordi at Travis han jo skal ud og tjene penge med alle de her kedelige opgaver, så har den her Assassin Association, de har så bragt ham de penge, han skulle bruge til at lave, altså et ønske, han har fået nærmest, at der kunne han bruge tid sammen med sin datter. Så han har jo egentlig, han har jo endelig kommet videre i hans liv med, at han kan genforenes med hans datter og hans familie et eller andet sted, som har været ødelagt i 20 år. Kun for, at Travis Touchdowner kommer og jorder ham fuldstændig og gør totalt nar af ham, mens han dør. Det var sådan stort set, ikke også? Og det er bare, han har, for Travis, der, alting det går hen over hovedet på ham. Han har ingen anelse om, hvad fanden der foregår i noget der nærmest. og det er det, der er så fedt, at vi egentlig har en hovedperson, hvor han er så tåbelig et eller andet sted. Men verden omkring ham er super seriøs et eller andet sted. Ja. På en måde, men den er også fjollet samtidig. Jeg har fjollet kampe i også. Altså, det er slet ikke det. Men det er en sjov dynamik, der er i nummer her også. Man kan, jeg kan godt lide introen til Dr. Peace med hans, hvor han står og synger opera. Den synes jeg er meget, yeah, super fed. Det må den, man sige. En af mine absolut yndlingsbosser i serien. Åh, oh, ja. Der, man får næsten dårlig samvittighed over at skal nok ham, der lige har fået forbindelse med hans barnebarn igen. Ja, ja, præcis. Det var sådan, og det er det, jeg gør, fordi Suda Femin, han er god til at lave de her røvhuller, som man bare elsker og hader nærmest. Men samtidig, så kan han også lave de her karakterer, hvor man, de er sådan lidt sympatiske, ikke? Og man sådan tænker, åh nej, især, nu ved jeg godt, jeg snakker om, springer lige til træerne, men Sonic Juice, som er RGB-mesteren, som hellere vil spille RGB-spil end action-spil. Ja. Og jeg var bare sådan, nej, Sonic Juice, han var så kær på en eller anden måde, den her karakter. Og han var bare sådan, han var egentlig ikke rigtig ond, han gjorde det bare fordi, at han havde egentlig prøvet, at han kunne overtale Fu til ikke at ødelægge verden, ikke? Og han var sådan, åh, så elskværdig, og så hedder han Sonic, og så er han så langsom, han tager ham 30 sekunder at gå hen til arenaen, hvilket også er super sjovt, ikke? Og så man tænker sådan, yes, Travis, du behøver ikke at slå ham ihjel, og så kommer Fu, det var jo hul at gøre det, spoilers, men, ja. Og det var sådan, åh, man troede lige, man havde et øjeblik der, så... Yeah. Så super sjovt. Ups, ja, okay, jeg beklager, jeg kom til at sige nogle spoilers der. Jeg ved ikke om, jamen jeg tænker, at det eneste spoiler, vi skal passe på med i 3'eren, det er slutningen. Fordi den synes jeg var, altså for mig var slutningen ekstra epic, fordi jeg ikke vidste, hvad der skete. Og jeg synes stadig, at for nyt, til vi skal snakke om det. Ja, ja nemlig ikke også, ja, det tænker også. Men jeg synes godt, I kan snakke om bosskampene, der sådan sker i 3'eren. Altså for eksempel, jeg ved, Jakob var meget glad for en, der han vil snakke om senere. Så det må du godt nævne, synes jeg. Ja. Det er bare mere slutningen. Den synes jeg, vi skal lade være med. Helt forståeligt. Ja, altså... hvad med dig, Sally? Jeg ved med dig, du har jo ikke spillet No More Heroes-serien, før den kom til Switch. Altså, du endte med at hente både 1'eren og 2'eren på Switch, ikke? Yes. Jeg tror, at han ikke kommer han købte. Hvordan er 1'eren, da du spillede det i... 2021's øjne, sådan yes. For dig, tænker du? Ja. Altså, måden jeg faktisk kom i gang, det var faktisk, det var også mange af de der sådan titler, som man har hørt dengang på Wii, du ved, det skulle være sindssygt godt, totalt original, og alle de her ting og sådan noget, ikke? Men du ved, så er det bare gået forbi en snud og sådan noget. Men så tror jeg, det var Jakob, som vi, det var første gang, da vi sådan lige snakkede og sådan noget, det var faktisk omkring No More Heroes, ja, overraskende nok. Så sagde jeg til ham, at ja, jeg havde faktisk tænkt mig at downloade det her spil på Switch og spille det og alle de her ting og sådan noget. Og så ja, så i år i hvert fald, der har jeg gennemført sådan 1'eren, 2'eren og nu også 3'eren. Altså bare sådan på helt. Ellers før det, så har jeg bare hørt om spillet, jeg har set gode reviews og du ved, tale og alle de her ting, men jeg har aldrig sådan selv spillet det og sådan noget. Da jeg spillede 1'eren i hvert fald, alt med mechanics, gameplay og du ved, i forhold til os, du ved, det jeg sådan, du ved, lå hurtigt mærke til spillet, altså da jeg sådan fulgte med historien og sådan noget, det var det der sådan lidt, crazy over det, der er sådan lidt skørhed over historien, du ved. Lidt ligesom for eksempel, den sammenligner det med et spil, der ikke ligner det, men sådan Undertale for eksempel, når nogle af dialogerne, de sådan, det får en til at tænke, huh, what, hvad, agtig og sådan noget, ikke? Der får en til at sådan tænke sådan lidt, det gør No More Heroes også, i forhold til de scenarier, fordi man tænker, man kan jo ikke sådan, som Anders også forklarer det rigtig godt, fordi Travis, han er jo sådan en meget basal person, simpel, og de andre omkring ham er meget komplekse, og det er deres kompleksitet, der har gjort, at de ligesom har fået alle de her styrker og sådan noget, men Travis er bare stærk i forvejen, så
han har jo ikke været igennem den der mentale disciplin og sådan noget. Det er meget sjovt at se den kontrast i hvert fald. Og det er sådan lidt det der, du ved, som han også fortalte, der er noget originalt i de her spil. Og de gør noget ting, altså de gør nogle meget anderledes ting, som man vil forvente fra en indie-spil og sådan noget, du ved, hvor de bryder loven omkring det, der er normalt, altså det der med heroes versus villains, og sådan, de bryder, altså No More Heroes bryder helt ud med det her. Og det var det, som jeg lod mærke til med spillet og sådan noget, hvor jeg tænkte, okay, det er faktisk meget fedt, altså måden, det bliver fortalt på, og se historien, og det er sådan, du ved, man vil sådan tænke, at det er meget plat og sådan noget, men det er faktisk meget originalt lavet med referencer og nogle rigtig mange ting, dybde og sådan noget bag det og sådan noget. Og så kunne jeg også rigtig godt lide gameplayet, altså på No More Heroes 1, som generelt. Og det var også første gang, jeg havde berørt mig og sådan noget, ikke? Til Switch-versionen i hvert fald. Normalt så kan jeg forestille mig, på Wii-controlleren, der skulle man gøre sådan, altså man skulle sådan højre og venstre, når man fik de der bonus, sådan, ikke? Til Switch, der skal man bare bevæge L-pad. Så skal man for eksempel, hvis den så peger til højre, skal du bare trykke på højre, så laver den det der sving. Så egentlig var det et nemt port, men man kan godt se, at det her spil, det er sådan rimelig forældet, altså i forhold til, du ved, når jeg for eksempel kørte scooteren, ikke, så var den sådan meget lige, du ved, den måde, man kørte på, og det er sådan, så kan dreje sådan lidt. Det er forfærdeligt, når han kører på sin motorcykel. Ja, men man kan virkelig godt se, at du ved, det var sådan forældet på den måde i hvert fald, at man kan sige, okay, det her, det er et spil, der er sådan i fortiden, men det er et godt port, altså til Switch, hvis man skal opleve spillet. Ja, det er en rigtig god port. Ja, rigtig god port. Altså med i forhold til controls, fordi meget af det var som sagt afhængig af det her med Wii Remote og sådan noget, men det har de implementeret rigtig godt til Switch, altså i forhold til, at du bruger L-pad i stedet for. Grafikken er også opdateret, altså i forhold til den gamle, hvis man siger. Altså det er meget skarpere, lidt ligesom Skyward. Jeg tror, altså, det kører i fuld HD, så vidt jeg ved, i de nye Switch-portet. Ja, det kører meget godt, alle de her ting. Så det var en meget fin port i hvert fald, så jeg nød det sådan overordnet set, det var en rigtig fin oplevelse af spillet, som jeg ikke havde eksponeret på i første omgang. Ja. En fantastisk oplevelse. Jeg prøver at snakke for meget, sorry. Det er jo det. Men det er jo så, det kommer vi nok også ind på. Ja. Se, Daniel, han har ikke sagt så meget endnu, fordi det her, det er jo spillet, som enten så falder man jo i den ene kategori, hvor man bare synes, det er pissefedt, eller så er det bare sådan noget, at det her, det er noget forbandet nonsens, som bare, det kører til. Altså, jeg er da helt klart den, der kommer til. Alle burde prøve det. Ja. Det fortjener det. Altså, jeg er da helt klart den, der kommer til at stille flest spørgsmål til det kritiske, er jeg ret sikker på. Ja. Og jeg kommer også til at være den mest kritiske. Det er jeg slet ikke tvivl om. Men hvis jeg skal sige noget her til at starte med, så er jeg faktisk ret glad for, at I er i stand til at kunne sige, nu beder jeg bare lige mærke i, Jakob sagde det, at controllen, når jeg kører på motorcyklen, er noget fucking lort. Men stadig, at han elsker serien så meget. Altså, nogle gange, når du elsker noget så meget, så kan du godt blive blind for, hvad der måske er knap så godt. Og det, jeg har sådan lidt det der med, at ting skal være perfekte, før du skal kunne nyde det til max fuld. Det er jeg ikke fan af. Jeg synes nogle gange, hvis ting er for perfekte, så bliver det næsten en form for uinteressant for mig. Jeg kan godt lide, hvis der er nogen, hvor jeg kan tænke sådan der kunne det godt finpudses lidt. Eller, men det er ikke så meget, det er ikke så vigtigt, for det har så meget charme, og når det gør noget godt, så gør det til gengæld rigtig, rigtig godt. Det kan jeg egentlig rigtig godt lide. Så på den måde, altså for mig, nu kan jeg kun snakke, nu snakker jeg sådan bredt på No More Heroes. Jeg har ikke spillet 2'eren, jeg har kun spillet 1'eren og 3'eren. For mig, så har No More Heroes-serien meget lave lavpunkter, men til gengæld har det også rigtig høje højdepunkter. Altså, der er tidspunkt, altså, jeg kan nu kommer jeg til at sige noget omkring 3'eren, fordi det mest 3'eren kommer til at kunne snakke om, fordi jeg har ikke spillet 1'eren siden Nintendo Wii. Men jeg kan sige på 3'eren, der er tidspunkter i 3'eren, hvor jeg tænker, at det her det er en 6 ud af 10, og så er der tidspunkter i 3'eren, hvor jeg tænker, at det her det er en 10 ud af 10. Altså, jeg snakker om det, når jeg kommer ind i episode 3. Men måden, jeg blev introduceret på, men jeg vil faktisk gerne starte med at snakke om 1'eren også, bare lige for at komme med min holdning til det. Ja. Jeg gik i gymnasiet, og jeg har altid været en, der har spillet Nintendo-spil, og Nintendo har altid været de der lidt mere pusenusselige, lidt søde spil, på en del fronter i hvert fald. Der har været meget sådan, altså når Mortal Kombat kom til Super Nintendo, der var blodet fjernet, og meget blev censureret, sådan noget med kors og religion. Altså, der har altid været meget sådan, at man ikke blev stødt i spil,
hos Nintendo, ikke? Og så havde jeg en gymnasieklasseven, som der, som jeg snakkede rigtig godt med i gymnasietiden. Han snakkede hele tiden om det her No More Heroes, og jeg tænkte, hvad er det for et spil? Jeg spiller ikke sådan nogle slags spil normalt. Og så sagde han, ej Dan, du bliver nødt til at prøve det. Og jeg kan huske, da jeg satte spillet i til min Wii, mit pubertetshoved, det sprang i luften over, hvor awesome jeg synes det var med, at der bare var intet filter. Jeg synes simpelthen, måden replikkerne bliver leveret på for Travis og skurkene, er simpelthen så humoristisk sjovt. Det er sjældent, jeg er så underholdt af cutscenes. Altså, jeg skipper ikke cutscenes i No More Heroes-serien ud fra 1 og 3, som jeg kan tale om, fordi jeg synes simpelthen, de er så underholdende. Og nogle gange næsten mere underholdende end selve gameplayet for mig. Men jeg synes simpelthen, at det er så rigtigt det, I snakker om, med at man kan mærke nu 1'eren og 3'eren, at det er en et personlighedsspil fra Shooter 51. Eller er det Shooter 51, han hedder? Shooter 51, ja. Ja. Man kan godt mærke, at han har tænkt, at han vil lave nogle spil, hvor man kan mærke, at det er ham, der 100% har stået for, hvordan det skal designes. Og det har jeg sygt meget respekt for. Fordi der er ikke nogen spil, jeg kan mindes, der minder mig om No More Heroes. Altså, det er virkelig et unikt spil for mig. Og sådan meget, meget specielt, og en meget syret oplevelse. Det er sådan, når jeg sidder og spiller det, når jeg har lagt controlleren frem, så kan jeg godt tage mig selv i at tænke, hvad fanden er det, jeg sidder og spiller? Men jeg er underholdt, og jeg har lyst til at spille videre, ikke? For mig i etteren, det der stikker ud for mig, det er helt klart bosskampene. Altså, jeg synes, No More Heroes... Ja, det er jo absolut stedens højdepunkt, og det er der ingen tvivl om. Det er simpelthen så sjovt, og så har han fat i en ting, der gør, at jeg ikke kan slippe hans spil. Jeg kan ikke, altså hvis jeg startede på toren, så ville jeg også spille toren færdig, fordi han trykker på nogle knapper, som påvirker mig, nemlig det der med ranking. Hvis der er noget, jeg elsker at se, så er det, at man starter fra bunden af, og så skal man slashe sig op af en stige, altså man starter på at være nummer 11, og så skal man klare nummer 10, som der er den 10. største legemorder, eller den 10. største dræber i hele universet i 3'eren. Og jeg synes, der er noget tilfredsstillende med at se, at man kommer højere og højere op, og man ser frustrationen i ham, der ligger på førstepladsen, blive mere og mere fortvivlet over Travis. Hvordan kan det være, at han kan være så stærk og sådan noget? Og den der følelse af, at jeg gerne vil se det til enden, er så motiverende for mig at spille videre i et spil, hvor jeg virkelig stiller mange spørgsmål. Altså, nogle gange, når jeg kørte rundt i byen i etteren, så tænkte jeg, hvorfor spiller jeg det her spil? Jeg har det ikke sjovt lige nu. Hvorfor samler jeg skrald op, eller samler kokosnødder lige nu? Det stillede jeg mange spørgsmål til. Men når jeg så var i combat, altså, nu snakker jeg ikke kun om bossene, men også når jeg bare slashede de onde, så sad jeg og havde den fedeste tid. Altså, det er sjældent, jeg sidder og griner i cutscenes. Jeg sidder og griner i cutscenes i No More Heroes. Så jeg er så splittet på så mange fronter, at jeg bliver nærmest fascineret af, at jeg kan være så splittet på et spil, at jeg bliver interesseret i det automatisk. Det er, hvad hedder det, selve kampene mod minions, de er også utroligt tilfredsstillende. Hver gang han laver det der finish move, der hvor han hakker hovedet af dem, eller hakker dem over. Altså den lyd, der kommer, det er sådan, det er så skide godt. Det er så tilfredsstillende at gøre. Og man gør det igen og igen og igen, og det bliver aldrig kedeligt, det bliver aldrig gammelt. Det er bare, det skrig, de kom med, når det er, og så blod og penge, og det hele sprøjtet ud til alle sider. Ja, og det har også en betydning med de der penge, der flyver ud, og så den der roulette, der kommer, ikke? Det er sjovt, at det er tilfredsstillende at se den der roulette køre, og så man får et match. Jamen, det, kampen, det går bare op i en høj enhed. Det er bare... Ja, det er sådan også, når de... Det er rigtigt, når for eksempel, når folk dør og sådan noget, så kommer der... Jeg kan ikke huske, om det var blod eller penge, der... Det var det i Wii U, gav det i Europa, tror jeg. Der kom der penge ud. Okay. Europæerne kunne måtte ikke tåle blodet. Nej, det var lidt fjollet. Nå, men Daniel, kan lige hurtigt, det kan være, at jeg lige hurtigt kan snakke om, du ved det, du siger, du er meget splittet i etteren. Okay, jeg er sikker på, at jeg skal ikke begynde at forsvare overworlden, at den ikke er bedre lavet, end den er. Det er ikke det, jeg er ude i. Men det er helt bestemt bevidst, at du skal lave de her mondane røvsyge dagsjob her for at tjene penge. Fordi Travis, han er jo en form for avatar for os gamere et eller andet sted. Men ikke nødvendigvis i et spil. Jeg synes, jeg har læst, at Suda 51 har projekteret sig selv i Travis. At han selv er Travis. At det der er ligesom, det har været meningen.
Det kan man... Ja, det er ikke helt... Men jeg er ikke helt sikker, om jeg... Når vi kommer til Choice Strikes igen, der bliver det meget tydeligt. Men det kommer vi til. Men ja, men det er ligesom lidt ham selv, hans egen oplevelse. Men det er jo det, når du er 13 år, og en otaku, som lige har fundet ud af, hvad anime er, og sådan noget, og du gerne vil have spillet. For eksempel, jeg kan relatere til det her mig selv jo. Dengang jeg skulle have Gamecuben, hvor mig og min søster, vi gik med aviser og i vinter, og vi tog ekstra ruter i julemånederne, hvor det var mega koldt. Og du beskriver fingre, mit arbejdsliv lige nu. Ja, jeg sige, jamen det, og det var sådan, man, og vores mål, det var, at vi kunne tjene penge til en Gamecube. Det var vitterligt det, og vi knoklede, og jeg tror min far, han ville jo gerne sådan opfordre os lidt, så han havde givet os sådan, vi havde allerede taget en ekstra rute, og så havde vores far i al hemmelighed givet os en rute oveni det, vi allerede skulle. Så den vinter, der fik vi edderbordyl med gået med nogle aviser, skal jeg love dig. Yeah. Men altså, vi fik sparet sammen til den der Gamecube, og altså, jeg har også virkelig sat pris på det. Men det er jo det, at du skal lave noget. Altså, jeg er jo ligeglad med aviser, ikke også? Altså, et eller andet sted. Men jeg gør det jo for, at jeg kan have det sjovt. Og det er jo også det, man skal i den virkelige verden. Altså, du er ude og arbejde for, at du kan have det sjovt. Og det er derfor, der er så stor en kontrast imellem de her lidt kedelige, altså, du slår græs eller fylder benzin på, eller sådan et eller andet. Men så når du kommer ind, og du spiller spillet, så er det bare mega fedt, og det er der, alt fokuset er bare derpå, fordi der er det mega sjovt, og sådan, ja, yeah, fedt koncert, og alt muligt, og der er blod og alt muligt, og så er du ude og slår græs, og bare sådan, jeg kan ikke vente til at komme tilbage. Det er faktisk sjovt, fordi... Græs er min yndlingsaktivitet af dem, der er i spillet. det er faktisk meget godt i træerne, vil jeg sige. Men det er faktisk ret sjovt, fordi jeg kan jo, det du siger, Anders, det kan jeg jo godt sådan... sæt lidt op på samme måde, som jeg har det med JRPG. Mange hader at grinde, men jeg synes simpelthen, det er så tilfredsstillende at grinde i 2 timer, hvor jeg har sat noget af mit private musik på imens, eventuelt fordi jeg er træt af at høre den samme boss, eller melodi, yeah. Hører i baggrunden. Mm. Men når jeg så har grindet og steget i 7 level, og jeg kan gå over og smadre den boss, jeg ikke kunne klare før, det er simpelthen så tilfredsstillende for mig, ikke? Hvor mange vil sidde og tænke, hvorfor er det, jeg samler aviser op, eller hvorfor slår jeg græs lige nu, eller hvorfor grinder jeg de samme onde? Det er den der slutresultatet i sidste ende. Og nu ved jeg godt, at jeg kommer til at lave et lidt endeskifte, men det er også meget sjovt det der med, at nogle gange er folk, der har mange penge, eller folk, der er meget rige, så nogle gange så tænker jeg, når jeg ser, at de kommer ud og rejse, eller de altså sådan det der, mere vil have mere. Nogle gange, når du ikke kæmper for at få råd til den ferie, du har ude i fremtiden, så tror jeg virkelig, at du nyder den mindre. Det der med, at man har sparet op i et helt år, nu endelig kan du komme ud og rejse, så jeg kommer til at nyde min ferie så meget mere nu, ikke? Eller hvis at jeg ved, at jeg vil have den der PlayStation 5, eller den nye Nintendo Switch OLED, det er tilfredsstillende, at jeg føler, at jeg på en eller anden måde skal gøre mig fortjent til den, før jeg kan få den, og ikke bare gå ud og købe det, fordi jeg har uendelige mængder penge. Ja, det kan jeg godt følge dig i, faktisk, ja. Det er rigtigt. Der er et eller andet med, du ved det der med, at du ved, som barn, hvis når du samlede din egen penge sammen og købte et eller andet, så var det sådan, så var det specielt. Og du måske ikke, det var ikke helt så, altså, man var selvfølgelig glad for at få gaver og sådan nogle ting, men det var aldrig sådan, du ved, du havde ikke grindet for at få de her ting. Nej, nej. Så det er nok, det kan jeg sagtens følge dig i. Jeg tror, når vi kommer til at snakke om Toren, Daniel, det vil være et spil, der bliver meget, der vil være meget mere for dig med de der minigames. Det vil være meget mere din smag og din ånd. Så jeg tror, du spiller den igennem. Så skal jeg også spille Toren. ja, Toren, det vil være meget mere Daniel i forhold til at tjene de penge, der er. For det er totalt retro-platform og Nintendo-lignende spil, altså Nintendo 8-bit-lignende. Og det kommer vi til. Ja. Jamen, jeg ved faktisk ikke, hvor meget... Kan man snakke mere om etteren, uden at det er... Fordi så er det jo spoilers næsten, vil jeg sige. Jeg kan sige en ting mere. No More Heroes 1 var det første spil, jeg spillede, hvor jeg var liderlig samtidig. Jeg kan huske, det var første gang, jeg fik prøvede det. Ekstra tur, den Wiimote der. Jamen, jeg tog Wiimote i gang på samme tid. Jeg kan huske, jeg synes, nogle af de der piger, man kæmpede imod dengang, at jeg synes faktisk, de var lidt... hende der med baseballbattet, som også er med i 3'eren. Jeg synes, hun var lidt... nice. Og det er første gang, jeg oplevede i det spil, og det var jeg ved godt, nu lavede jeg lige joke med det, at jeg sagde, at det var første gang, jeg blev liderlig af det, ikke? Men det var faktisk en ting, jeg
nød ved spillet, det var, at der var det der lidt seksuelle undertone. Jeg synes faktisk, det var en smule tilfredsstillende for mig at spille et spil, hvor det ikke var pakket ind. Mm. Mm. Ja. Jamen, det kan faktisk godt for. Men også lige, jeg var nok også, vi er jo cirka lige gammel. Den, hvor gammel er du? Jeg er 33. Jeg er 31. Så, Nå, okay. Så det er sådan lige der omkring i går. Men jeg kan godt følge dig, hvor det var sådan lidt, det var det første sådan lidt mere voksne spil. Ja. Jeg også selv har spillet i sin tid, hvor jeg var sådan, okay, det er ikke bare sådan, pakket ind, eller på den måde. Jamen, det var ret, det er ret interessant. Jamen, jeg ved, altså, ja, jo, vi kunne sagtens snakke om hver af de her bosser, og dem, man kæmper mod, for de har været deres historie, men jeg ved ikke, om det giver mening, fordi jo, jeg kunne snakke en time mere om etter, men jeg tror, det er bedre bare at springe til jeg tænker, hovedfokuset mest skal være i træer, nemlig. Ja, fordi, og så tænker jeg også at komme videre. Det skal være folk med på hele serien, jo. De skal jo gerne have lyst til at spille. Ja, det er det. ja, okay, men opsummering. Jeg vil sige, opsummering af etteren, det er, der er noget, der er lidt jank i etteren. Det må man sige. Noget med styring og sådan nogle ting. Jeg vil også sige, combat er meget skarp i det første, især hvis du spiller toren, hvor den er sådan lidt mere loosey-goosey. Mm-hmm. Det tror jeg hurtigt, man opdager, når man spiller toren, at det ikke sådan, lige snart du trykker på angrebsknappen, så er der lidt mere sådan wind-up, der er sådan, så før han skal i gang. Okay. Og det er måske en af minuserne ved toren, men jeg vil faktisk sige, det er måske kontroversielt, men jeg synes, at pacing i toren er klart den stærkeste deri. Fordi det er bare go, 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 hele tiden. Hvis du ikke interesserer dig for alle de her mondæne ting, så du behøver det næsten ikke i toren. Mm. Og det, du skal af de her ting, er mega fedt. De der 8-bit-spil, de har lavet til, de er så fede. Altså, jeg synes, det er dødssygt. Det er en lavpunkt for mig i toren. Jeg synes, det er røvsygt. Jeg synes, jeg er så ærgerlig over, at han gik væk fra alle de der slog græs og samme kokosnød ind. Det ville jeg 10 gange hellere. Jeg synes, de 8-bit-spil, de er dødssyge. Men jeg tror, det er ikke det. Ja, men det kan godt være. Jeg skipper så meget som muligt overhovedet, at jeg kan. Jeg spiller et band af den, og så vil jeg videre. Men det er, det er jo så også det, at det behøver du kun i toren. Ja. Altså, det er vitterligt. Der er næsten ingen pause, hvor du bare går fra bosskamp til bosskamp til bosskamp. Ja. Altså, er det på samme måde i træeren, så der, hvor man spiller det der beat'em up, som der er i toren? Nej, det ikke, der er ikke rigtig sådan beat dem op på den nej, måde. Ikke. Nej, det er sådan noget med... Jeg kan ikke helt huske det faktisk lige nu. Det er sådan med, der er sådan noget, hvor du skal fange insekter, hvor det er sådan top-down, Zelda-agtigt, eller ikke hvad jeg skal kalde det, hvor du opgraderer din støvsuger, og så suger du insekter op, og så skal du race, hvor du leverer pizza og sådan ting. Altså, det er jo Suda-familien, han lavede jo spil til NES i sin tid, og man godt lidt fornemme, at det er... det team har lavet NES-spil før, så de er sådan meget autentiske til den stil. Men til gengæld vil jeg så sige, ved toren, historiemæssigt er det den svageste af dem, for der er ikke så meget subtekst i forhold til de andre. Men til gengæld vil jeg så sige, at det er go, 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 action hele tiden, og det er lidt mere, fjollet, I guess, også. Jeg har sådan lidt, du ved, hvis man skal anbefale, hvor starter man henne i serien, det var så før 3'erne nu kom godt nok. Okay, ja. Så havde jeg mange gange lyst til at sige, du kan prøve 2'eren og se, om du kan lide den. For den er lidt mere safe at starte i, fordi den er bare så, alt fedtet er skåret fra nærmest. Så det er bare bosskampe, og mange gange, selv i 1'eren, så er der jo, nogle gange kan det være en lang vej frem til, før du kommer til bossen, hvor du skal igennem alle mulige områder og sådan noget. Jamen, i toren, der er sådan nogle gange med 2-3 rum, så er du allerede ved bossen nærmest. Og de er også super sjove og sådan nogle ting. Jeg synes... Hvilket... Nå, undskyld, det skal være meget brud. Ja. Jamen, det er fint. Men ja, jeg ved godt, det er lidt kontroversielt, fordi toren er den, mange anser for at være den svageste led. Og det er også fordi, at Suda51 har jo ikke nødvendigvis selv... Han er sådan overvåget det, men han har ikke selv... nødvendigvis lavet det. Og det er også derfor, at, hvad skal man sige, writing og dialogen og sådan ting, er ikke, der er ikke den her dybde i, som der er i de andre. Det er meget, meget, det er meget overfladisk, og det er meget sådan med, at de her med at bande og sådan ting, er selvfølgelig helt klart. Og man kan også sige, Travis han gik fra at være den her, han var jo No More Hero, som var hele pointen i etteren,
til nu er han den her superhelt, som alle bare ser op til. Og det giver ikke sådan helt mening et eller andet sted. For det er jo ikke sådan, det er ikke hele pointen med hans karakter. Ja. Så der er nogle ting sådan historiemæssigt, at Thor ikke den stærkeste. Combat er lidt langsom og sådan noget, men hvis det er bare rent flow, og du ikke gider downtime og sådan ting, så vil jeg sige, så er det en god titel. Ja. Jeg synes det ellers, min oplevelse var her sidst, at banerne, inden du kom til bossen, de er da noget længere i nogle af dem i toren, end de overhovedet er i etteren. Jeg kan huske, der er en, der løber rundt i sådan en by, og du bliver ved med at løbe rundt, og du løber rundt, og du løber rundt, og du løber rundt. Ja. Der går langt til ind og møder den boss der. Og i etteren, der er de noget. Nå, ja, det er den næste sidste. Ja, det er nok. Ja, det er den, ja, jeg synes, den der er nogle af dem, de trækker langt ud. Ja. Men til gengæld, der kom mange flere forskellige fjender i toren. Modstandere. Ja. Med minions. Er der ikke det? Ja, altså, og der er de store, og så er der nogen med forskellige typer våben også, synes jeg. Der er dem, der wrestler, og så er der nogen med motorsager, og så er der... Ja, det var det. Det er rigtigt. Ja. Men de er også noget længere af mit indtryk, af min erfaring. Ja. Ja. Altså, de der mini-dungeons, eller hvad kalder man for mini-dungeons, de er i hvert fald meget altså, større i toren i hvert fald. Men til gengæld så har toren ikke det her open world, altså det her, hvor du kan udforske byen. Det havde etteren i hvert fald, eller etteren og treeren har det. Men i turen i hvert fald, hvor du skulle fra punkt A til B, altså så B vil være bossen, ikke? Så var der en del, du skulle igennem i hvert fald. Du, der kom en masse fjender, højre og venstre, så skulle du igennem. Det er ikke svært at finde frem og sådan noget, men det er bare, at du skulle ligesom igennem den der mini-dungeon, der var i hver gang, altså hver boss, hvor du skulle slå mange af de der små minions inden bossen og sådan noget. Jeg synes, det var ret fedt at have sådan en, altså sådan en form for dungeon, hvor du starter fra A, og så skal du nå til B. Og så kæmper du dig bare frem hele vejen. Og som det, du også siger, ja. Det er der jo både i etteren og toren. Hvad for noget? Det er der jo både i etteren og toren, de er bare længere i toren. Ja, længere i toren, ja, det er det. Ja. Det er også min point, ja. Etteren har det også, så. Mm. Ja, men så toren, så mangler toren det her open world, du ved, hvor du kan gå hen og slå græs eller fokusen. Ja, det er det. Det er bare en menu, drop-down-menu, hvor du bare vælger, bare hvor menu, du vil. Ja. Jeg tænkte bare sådan, hvor er open world? Ja, der er faktisk en enkelt. Er det kokosnødder i toren, hvor man samler ind? Det gør han i gammeldags 3D. Kan det ikke passe? Der er en af dem, hvor du... Skorpioner. Skorpioner. Ja, skorpioner, det er sådan der. Ja, okay. Ja. Det er sådan en eneste 3D. Ja. Det er en mærkelig årsag. Det er ret sjovt, at I... det lyder som om, I er enige om, at etteren er bedre end toeren, men det, altså ind på Metacritic sammenligner bare det. Jeg ved godt, folk hader, når jeg sammenligner med Metacritic. Der har faktisk fået lige meget karakter. Begge to ligger på, er det 84? Jeg tror, det er 84, de har fået begge to. Hvilket overraskede mig, da jeg lige tjekkede, og jeg kiggede her for nogle dage siden. Jeg synes, det er en god karakter, de har fået. 10 højere end No More Heroes 3. Man kan så sige, at de ligger 1, det ligger, de burde ligge op på en 10'er, men det er sådan en anden sag. Altså, jeg vil jo sige det sådan her. Nu skyndte jeg mig bare igennem dem, da de kom til Wii. Altså, toren genførte jeg på cirka 10 timer, og etteren på 15 timer. Og det er, altså man kan sige, det er jo 50% af det bare fedt, altså, ikke? Og, altså med at skulle rundt og finde Luvikov balls og rode skraldespanden i etteren og sådan noget. Hvor det jo slet ikke er der i toren. Så man kan sige, ja, så jeg kan godt forstå, at de er anset for at være meget lige. Det er også kun, hvis du gider at analysere subtekst og sådan nogle ting, og gå op i historien og sådan noget. Men ellers så synes jeg, de er meget... meget comparable på den måde. Jeg synes, bosskampene i etteren, de er stærkere, end de er i toeren. Især narrativmæssigt. Det må man sige. Jeg betyder også bare, selv kampene, jeg synes, toeren, der er den der mod ham, der er, jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men du kører på motorcykel, hvor du skal skubbe ham ud over. Altså, det er den der styring der, og så i sådan en lille arena, det er forfærdeligt. Ja, og det, ja, det er helt, det er en lille ting i forhold til det hele, synes jeg. Det drækker ikke så meget ned for mit udkommende. Ja. Det er der nok. Ja, det er sådan lidt, det er lidt hit and miss, for der er også nogen, for eksempel Vladimir, når du kæmper mod ham i toren, ham der astronauten, han synes, at den er meget fed. Ja. Så det er hit and miss, men det er ret nok... Han har nogle helt anderledes type bosser i toren. De bliver meget mere kreative, eller meget mere, ikke kreative, men ja, de er ikke så menneskelige nødvendigvis. Ja. Altså temaen er meget anderledes for toren i forhold til bosserne. Hvor det er mere... de kan meget forskellige, etteren var sådan mere, det er mere for bestemte mennesker-agtige, og deres historie, ikke? Ja. Og så toren har mere sådan, du ved, så er der et eller andet astronaut,
og så lige pludselig så du baseball, eller ikke, undskyld ikke baseball, men ham der wrestleren, der er, du ved, der er en eller anden robotagtig, et eller andet mærkeligt noget, ja. Oh god, ja, New Destroy Man. Ja, yeah, Destroy, ja, yeah, det var det her nu, ja. Han var også med, ja. Destroy Man er det fedeste navn til en boss. Destroy Man. Men hvad kæmper Travis om i toren, fordi han er jo blevet nummer 1 serial killer i etteren, så hvad er hans opgave i toren? Er det ikke noget med, at han har lagt på den lidt på den lade side, og så har han ligesom bare røget ned ad rangstien igen? Synes jeg... Ja, han var jo... Altså, han var jo... Jamen, jeg kan jo ikke engang rigtig sige det, fordi... Ja. Men basically, der sker noget i slutningen af etteren, som gør, at han ligesom går fra det hele. Og så går der så de 2 år, hvor han så vender tilbage, og så pludselig, så er han på rang nummer 51. Og han synes jo, det er bullshit, at han burde have en nem rejse op til nummer 1, når han har været det før, men det havde jo været for let, siger selv her i starten. Det var sådan, det kan vi ikke. Det var sådan, nå, okay. Okay. Fordi jeg var sådan lidt i tvivl om, hvad motivationen var i 2'eren nemlig, men det giver god mening. Men jeg er nysgerrig, hvis I skal give 1'eren en karakter. 10. Mm. Jamen, jeg er jo så stor fan af det. Jeg synes bare, det er... Selvom der er den der, sådan byen er sådan lidt lala, men så det er sådan en lille del af selve spillet, at alt det andet, det trækker bare, det trækker op. Hvad med dig så lige? Altså jeg vil sige 8,5 i hvert fald, fordi det er jo første gang, de går i gang med at lave sådan en verden, og prøve ligesom at få det til at fungere og sådan noget. Det var meget, altså meget kreativt, og det var sjovt, underholdende og sådan noget, så jeg ligger nok der omkring i hvert fald med 1'eren. Nej, Anders, du ser ud til, at... Det med at putte nummer på, puha. Ja, jeg er ikke god til det. Altså, jeg synes, det er svært. Jeg er den med lyddrop, underhold jer. Det er nok. Der er den subjektive score, og så er der den objektive, ikke også? Hvor jeg sådan lidt... Du må godt komme med begge to. Fordi jeg vil... Altså, jeg tror, det ligner sig ud i en 9'er, vil jeg sige. Fordi jeg er jo nødt til at være kritisk og sige, der er nogle ting, der er lidt janky. Og så og også det med, at de små minions har ikke så meget variation i og sådan noget. Det er jo godt nok super tilfredsstillende og nok dem og sådan noget, men det bliver jo så heldigvis bedre i efterfølgende, kan jeg sige. Så jeg vil give det en 9'er. Det tror jeg, det er sådan en rimelig fair score. Fedt. Jeg kan ikke give den en karakter, fordi jeg ikke spillede det siden Wii'en, så jeg kan ikke rigtig huske det, så jeg synes, det er uretfærdigt, hvis jeg gør det. Men hvad med 2'eren? Jamen starter. Så hvis jeg så endelig skal, jeg vil egentlig gerne helst sige, at de alle sammen er en 10'er, men så tror jeg, jeg rører ned på 9'er, og det er på grund af, bosskampen er en lille smule sværere for mit vedkommende, og så den der overworld, den er bare kedelig med de der. Du må også godt sige 9,5, det er også i orden. Du må godt putte decimaler på. Ja, det er underværd, eller over, hvad hedder det, overworlden, som det så ikke er rigtigt, den trækker mere ned i tårnen for mig, end gør 1'eren. Etteren synes jeg det. Jeg kan godt lide, jeg hygger mig etteren ved at køre rundt i byen og åbne lille skraldespand. Så derfor trækker den ikke rigtig ned til, at jeg kan gå meget ned under en 10, fordi alt andet spiller bare 100% i mine øjne. Ja. Og toren, den ligger lige under, stort set. Ja. Altså, jeg synes hurtigt, altså, da det der open world ikke var der, jeg synes, det var lidt af en degradering i forhold til etteren. Så er det ligesom lige pludselig forsvundet, det ikke er der mere, og så er der bare nogle punkter, du kan trykke og sådan noget, ikke? Ja. Altså, de der minigames, alle de der ting, de er stadig med, ligesom i etteren og sådan noget. På en anden så, måde. Ja. Det er bare på en anden måde. Ja, det er bare på en anden måde. Ja, selvfølgelig. Ja, helt klart. Selvfølgelig det er på en anden måde. Det er mere de der NES-agtige spil og sådan noget. Men det holder stadig sin basis og sådan noget. Altså i forhold til gameplayet og i forhold til de her kreative bosser. Bare finde den her skøre, du ved, det her lidt crazy, hvor man bare står der, du ved, vinger med hovedet og sådan noget. Men stadig har den her originalitet til sig selv, altså de gør noget meget unikt, fordi man kender jo ikke nogen andre, der gør lidt ligesom dem-agtige og sådan noget, ikke? Og det, den der altså fundament for spillet, der holder de det stadig i 2'eren i hvert fald. Så jeg vil nok sige 8, altså 8 for 2'eren, selvom ja. Og hvis jeg må komme en kommentar til lige, hvis der er nogen, der bliver nysgerrig på at spille 1'eren, så bare lige husk at købe alle de der svær, man kan få fat i, fordi så får du meget med ud af det. Ja. Det er rigtigt. Det er en ekstra hemmelig ting, hvis du køber alle svær. Det sagde jeg også selv lige, inden han startede, at han skulle så for lige få den med, inden han sluttede. Mm-hmm. Ja. Men ellers går du glip af en god ting. Ja. Altså, du har jo det der med, at du kan træne dig op, altså både i styrken, og så har du det der med sværet. Så jeg lige husker at holde øje med det i hvert fald. Jeg køb det, der er. Køb det hele. Mm. Ja. Uff.
Altså, den er jo lidt... Det er sådan lidt svært. Fordi nu ved jeg jo godt, hvad den populære mening er online, at etteren er bedre end toeren. Men, hør her, hvis jeg skal spille en af dem, så spiller jeg altså toeren. Jeg kan så godt sige, hvor det så. Jeg synes, toeren er sjovere, og det er mere straight to the point, og jeg kan bedre lide minispillene. Så det er tæt, det går. Jeg vil sige, den får lige 9,1. Den er lige lidt over. Men jeg er så klar, der er nogle ting, der går dårligere end etteren. Det er der. Men hvis jeg skal vælge, hvis jeg skulle... Jeg har spillet toeren meget mere end etteren. Og det er bare fordi... Okay, hør her. Soundtracket. Soundtracket i toeren er... Bare de eddermame nælet. Det har de altså. Ja, den er bedre end etteren. Jeg elsker det soundtrack, der er i toeren. Den, der hedder Burning Daylight. Det er så hype, når den sparker ind. Det er bare sådan... Det var sådan... Åh, jeg var sådan... Jeg elsker de her spil her. Det gør jeg virkelig. Så det er ikke sådan, at jeg tænkte, den er bare dårlig. Nej. Men hvis jeg skal give et nummer... Jeg giver den det ekstra, fordi jeg spiller toeren lidt mere, end jeg spiller i den. Så derfor. Men det er close. Det er close. Mega fedt argument. Jamen så gik der jo rigtig, rigtig lang tid, hvor vi ikke hørte noget om serien, og mange havde jo håbet på, at der ville komme flere spil i serien, og så kommer der simpelthen en lille teaser, tror jeg det er, til Game Awards, ret mig hvis jeg tager fejl, hvor man ser Travis kæmpe imod en eller anden mand med en baseballkølle ind i en campingvogn. Og jeg kan huske, at jeg tænkte, nå okay, interessant, og jeg kunne egentlig godt lide etteren og sådan noget der. Og så finder jeg ud af, at det er en spin-off. Og der kommer en udtalelse, som jeg fandt meget interessant med, at Suda51, han siger så, hvis I har interesse i en træer, så må vi jo se, om I har lyst til at købe den her spin-off. For det afhænger simpelthen lidt af, om jeg vil lave en træer. Ja. Og jeg tænkte sådan lidt, virkelig? Fordi når jeg så på gameplayet til den der spin-off, det virkede meget anderledes i forhold til mainline-serien. Og nu er jeg ret glad for etteren, og især, altså nu kan jeg allerede sige det, jeg kan bedre lide træerne, jeg kunne lide etteren. Men der er intet i mig, der får lyst til at spille Travis Strikes Again. Men nu har jeg jo mine to ekstreme tilhængere af No More Heroes og Sally selvfølgelig, men de to andre er jo lidt mere hardcore. Ja, hvorfor, det kan jeg godt være enige om, ja. Hvorfor er Travis Strikes Again et spil, der er værd at spille, fordi det ser jo forfærdeligt ud? Udefra. Det er også mest et spil for dem, som gerne vil have hele historien med, fordi den binder jo toren og træerne sammen. Den er meget, jeg husker den så meget teksttung, og som der er rigtig meget historie, der bliver fortalt på. Blandt andet, som du også ser i træerne, hvor det er ligesom, du ved, grønt, der fik, ved, hvor det bare, hvor han bare sidder og snakker, hvor det er sådan en sort, grønne firkant, der var der. Det er der rigtig meget af i Travis Strikes Again. Det bliver meget fortalt på den måde. Det var også de cutscenes, der var de kedeligste i træerne. Dem er der rigtig mange af i toren. Ja. Eller i Travis Strikes Again. Men den er vigtig historiemæssigt at få med. Ja. For at forstå, hvad der sker i træerne. Okay. TSA. hvor starter vi henne? Okay. Så hør her. Men den er også ret lav ind på Metacritic. Den ligger på 64, tror jeg det var. Så den er ret lav. Det er hvad som den kontroversielle entré her. Okay, så Travis Strikes Again. Jeg kan lige tage minuset først. Mm-hmm. Banerne, de trækker alt for langt ud. Holy smokes, det bliver trukket i lang drag. Men ud over det, jeg elsker Travis Strikes Again. Det gør jeg vitterligt. Ja. Jeg elsker den historie, der er der i. Fordi den rammer lige i hjertet på mig. Okay, så hør her. Historien i Travis Strikes Again, det handler om den her Death Drive Mark II, som er en joke på den gamle Sega-maskine, der hed Mega Drive Mark II. Eller sådan. Og den er blevet lavet af Dr. Juvenile, og hun er en game developer, en indie developer, som har lavet alle de her spil og var med til at lave den her spillemaskine. Men på grund af meddling fra det firma, hun arbejdede hos, så gik det hele i vasken simpelthen.
Og det her spilfirma bliver tilfældigvis styret af en, der hedder Damien, som vi møder i 3'eren også. Mm-hmm. Og nu har jeg lige fundet hans efternavn. Damien Riccitiero. Og helt tilfældigvis, Riccitiero, det er også efternavnet på EA Games, daværende CEO, dengang, hvor at Suda Femin, han arbejdede på Shadows of the Damned. Og Shadows of the Damned er infamøst et spil, hvor at EA de mættede rigtig meget med hans vision. Og han synes, at spillet blev totalt ødelagt, fordi at han ikke fik lov til at gøre det, han ville. Så det her, det er hans, Suda Femins personlige godtgørelse for at ligesom komme ud med hans frustration som game developer. Og nu er jeg jo selv ved at tage uddannelse som game developer. Så Dr. Juvenile, hun er den her lidt bitre person, som du møder, og du kommer igennem mange af hendes spil. Du kommer igennem Shadow of the Damned, hvor du bare Travis i stedet for. Men der sker de her ting i, hvor Travis er en karakter, der har været væk i 10 år på det her tidspunkt. Og i det første spil, der hedder Lightning Tiger eller sådan et andet, jamen der møder Travis sin barndomssuperhelt i videospil i en tor, som aldrig nogensinde udkom, et spil, han havde glædt sig til. Og nu får han lov at møde ham i egen personlighed, ham her, hans idol, fra sin barndom, en karakter, som har været væk fra ham af i mange år. Ligesom at vi får lov til at spille og møde Travis igen efter 10 år. Altså et spil, som måske aldrig nogensinde burde have eksisteret. Mm. Så der er den her, der bliver rakket den her hånd ud til spilleren af en spiludvikler, at ligesom om at, okay, jeg kan forstå, at folk gerne vil have et nyt No More Heroes, og det har taget så lang tid, men nu kan I få lov til at opleve at spille det her spil, som I måske har glædt jer til i så lang tid, og I får lov at opleve det igennem Travis, ved at han oplever det her, og hvad hans følelser er, og hvad er hans glæde ved at møde hans barndomshelt. Han skal så godt nok kæmpe imod ham, ikke også? Mm-hmm. Men det er måske lever det ikke op til hans forventninger, måske gør det. Og det her med forventning og udbytte er sådan en ting, der går igen igennem hele spillet. Altså, nu kommer jeg nok til at spoile det, fordi jeg kan lige så godt sige med sammen, jeg tror ikke, der er mange, der kommer til at spille Travis Story til. Når du får genoplevet Bad Girl til sidst, så får vi jo sådan en lille videolog med Batman, det hedder han, hans far. Og han sidder bare sådan og tænker, kender I det der med, at når du endelig har opnået det, du ville, at det måske ikke, at det måske var bedre, at du bare havde ladt det være, ikke også? Det er lidt sjovt. Og det er fordi, historien bag Bad Girl og Batman, det var, at det var hans lille prinsesse. Hun var boldspiller og sådan nogle ting. Og han elskede sin datter overalt, men så fordi han tyttede til alkoholisme og sådan, og han drak for meget, så gled hans familie fra ham. Så i hans minder, der er Bad Girl stadig den her, det er fars lille prinsesse. Men fordi hun ikke havde nogen far, så røg hun ud i et dårligt miljø, Bad Girl, så hun selv blev alkoholiker. Og hun blev voldig, og de her ting, det får vi jo at se. Og hun er så voldelig, at den eneste tilfredsstillelse, der er, hun får det ved at slå ihjel. Og i etteren, der ser vi det på et samlebånd, hvor hun er nødt til at slå folk ihjel på et samlebånd, bare for at få lidt glæde ud af livet. Og da hun bliver genoplevet, Batman kan ikke genkende sin datter. Han ved ikke engang rigtig, hvem hun er, siger han. Han er bare sådan, måske var det bedre, at jeg havde lod hende blive i mine minder, fordi jeg ved ikke, hvem den her person er længere. Men samtidig, så er han er jo familiemenneske. Han har fortrudt, at han har forrådt sin familie. Så nu vil han jo kæmpe for jo, the blood, siger han så. Yeah. Og de skal holde sammen. Og det ser man jo så i 3'eren, at de holder mere sammen og prøver at genskabe deres familie. Mm-hmm. Men de er begge to ikke karakterer, som altså, Batman og Batgirl er ikke de karakterer længere, som de var dengang, altså inden de skildes, basically. Så det er det med, at folk de ændrer sig over tid. Oh my god, det er en lille detalje i det her spil her. Ja, og så, jamen, og så hvis vi tager Dr. Juvenile, hun er en karakter, som virkelig, det er Suda Femin. Altså, det er hans persona i spillet. Han er også Travis,
men det er især Dr. Juvenile, fordi han havde en passion for spil, da han var yngre, og han fik lov til at have styr på sine spil og sådan noget. Og så da han blev stor og tænkte, ah, nu har vi EA Games, og vi sponsorerer mig og de her ting, og så bygger vi bare de her fede spil. Og der mistede han kontrollen. Han levede en brændte ikke rigtigt for de spil, han lavede længere, fordi at dem, han arbejdede sammen med, jamen, de havde ikke nogen passion for de her spil. For dem, der var det en løncheck, der kom ind. Så hvis han ville have, at der skulle være et eller andet fedt, du ved, ligesom i træerne, hvor der er detaljer, og der er grafik og alt muligt overalt. Han kunne ikke få lov at udtrykke sig i Shadows of the Damned. Så det blev bare det her, det blev bare et løncheck-spil. Og han havde så mange idéer med det. Så det er den her bitterhed ved, at du har et passionsprojekt, ja, og du ikke kan få lov til at komme ud med det. Og det er, ja, der er en hel ark. Måske jeg ikke vil spoil, hvad det ender ud i lige med Dr. Juvenile, men man kan se, at hun arbejder sammen med Travis i 3'eren. Ja. Fordi Travis ender jo med, og han møder Damon, som er hendes chef, og han går egentlig op og giver ham en ordentlig knytnæve lige i syn, fordi han har behandlet hende så dårligt. Ja. Og det er, nej, det kan jeg ikke engang sige det, fordi det er en super spoiler i 3'eren, men det er basically grunden til, hvorfor Damien han er hovedet med i 3'eren. Det er en reference til hertil. Jeg har svært ved at sætte ord på det, men der er sådan et underligt melankolsk, der er et underligt, lidt sørgeligt, men samtidig, at du ligesom kommer over et dårligt kapitel i dit liv, og det er det, Travis Strikes Again er. Det er bare den her, du kommer ud af det her slum, du har været væk fra din virkelighed, og han er ude i den her trailer og sådan noget, og nu er han klar, nu kan jeg komme tilbage, altså, nu er jeg ovenpå igen. Jeg skulle bare lige over den her humbel her. Og jeg synes, det er så fedt, men hold da op, du får det ikke foræret, den historie her. Du er nødt til at læse, altså du er nødt til at læse mellem linjerne på alting, altså. Og hvis du har lyst til det, hvis du godt lide sådan tankeprovokerende historier og sådan noget, hvor du selv er nødt til at tænke, hvorfor sker det her? Hvem er det her en reference til? Hvad er det egentlig, der foregår, hvis du vil lave det research selv? Der sker så meget i det spil her. Der sker så meget. Alting har en eller anden dybde. Alle har en historie. Og så bare lige fordi, nu har det været lidt sørgeligt, nu slutter jeg lige med noget sjovt. Silverface, som er DLC-bossen, har en af de sjoveste dialoger, jeg nogensinde har oplevet for en boss. Så i det sidste DLC, der kom til Travis Strikes Again, der skal du igennem det her pinball-spil. Og der er de her pinball-kugler og alt muligt, var sådan, ja, yeah, det er pisse fedt, og musikken er fedt og sådan noget. Og så kommer du til sidste boss, der var sådan, ja, yeah, nu skal vi kæmpe. Og ham der, Silverface, han er bare sådan, Travis, det her det er et pinball-spil. Du har lige slået alle de her mennesker ihjel. Det her, det er ikke et kampspil. Jeg er frontfiguren i et pinballspil. Hvad har du lavet? Du har dræbt alle de her mennesker her. Han var sådan, jamen, vi skal jo kæmpe. Du er sidste bossen. Jamen, jeg kan slet ikke lide vold og blod. Hør, da vi skulle obducere sådan en frø i kemiteamen, der besvimede foran alle tøserne. Jeg kan slet ikke klare sådan noget vold og sådan noget. Og han var sådan, nej, tøserne var sådan, hvordan skal jeg motivere ham? Og så siger sådan lidt sådan, men så begynder han at tænke over det her med Silverface. Han er bare sådan, ved du hvad, når folk de har jo købt jer som DLC, og folk er slet ikke interesseret i at købe DLC, det er måske kun 30% af brugerne, der overhovedet har købt DLC'et. Og vi ved jo alle sammen, de har købt det, bare for at de kan spille som bad girl i singleplay-delen. Og så er så bare sådan, ej, rolig nu, du har official artwork og alt muligt. Ja, jeg har official artwork, siger Silverface, det er rigtigt nok, men ved du hvad, det er kraftedeme, jeg kan simpelthen ikke klare, at jeg bare sådan degraderet til sådan en DLC-karakter, der egentlig gider at spille mig. Nu bliver jeg faktisk vred, og så er sådan, ja, det er godt. Nu kan jeg mærke det der blodløs der. Ved du hvad, nu slår jeg en eller anden ihjel, siger han så. Okay, så kæmper vi. Og det er, fordi han er sur over, at han er bare en DLC-boss. Så, det synes jeg, det var nice. Yeah. Wow. Så, yeah. Ja. Ja. Altså, jeg tænker også sådan, du forklarede ikke, jeg var faktisk ikke klar over så mange lag af de forskellige karakterer, og der var sådan noget, altså indtil du fortæller det, Anders. Og du har undersøgt en del, kan jeg høre, du ved, i forhold til de forskellige karakterer, så det er virkelig en wow. Derfor er den største fan. Alt det, der forklaret via den der grønne tekst.
Ja, men det er også meget af det, det er, når du kommer op og møder bosserne, så er der altid lige sådan lidt dialog med dem, hvor de snakker sådan lidt frem og tilbage. Men meget af det, det er den grønne tekst der. Okay. Så det er jo så det, hvis man kan lide sådan noget, hvor det bliver typet ud på den måde. Og meget af det er jo sidehistorie også. Så ja, så det er sådan lidt... Som Gene, katten, og jeg siger lige, katten havde altså en anden stemme i Travis Strikes Again. Jeg ved godt, han siger, have you always sounded like that? Ja, Gene har ikke lyttet sådan der hele tiden. Hun siger faktisk noget. Ja, det er lige begyndt sin træer, hvor Gene bliver spurgt om det. Okay, ja, det er derfor. Det var en kvindelig stemme i Travis Strikes Again, det ved jeg. Hun siger også, at... hun siger også, hør her, historien bliver forklaret på den her måde, Travis. Det kommer til at ødelægge vores Metacritic score. Okay, det er meget godt. Ja. Så, ja. Det er sådan noget rigtigt. Jamen, det er det. Altså, lige det der, du nævner, ikke? Det der med, at du kan sige, at det kommer til at ødelægge Metacritic score, ikke? Det er det, der skør sådan lidt. Man tænker, what? Hvor, er det her spillet fuld, eller sådan? Men det gør det meget originalt i hvert fald. Det passer rigtig godt ind. Det finder meget flow i historien og sådan noget. Det passer rigtig godt ind som nogle kommentarer i hvert fald. Har du også spillet Travis? Det var bare det samme spørgsmål. Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har ikke spillet. Men det er fordi, den der, altså, grunden til, at jeg ikke spillede det, det er fordi, det var, jeg gennemførte toren, og så kom alle de der spil, du ved. Så kom det der storm, East 9, Skywars, og alle de der ting, ikke? Så var der lidt til No More Heroes 3, og så tænkte jeg har ikke tid. Det var derfor. Det lød bare, som om du faktisk havde... oplevet spillet. Nej, det er jeg faktisk ikke. Så. Men det er lidt meget sjovt med Travis Strikes Again, på en måde, man genoplever dem. Det er jo Dragon Ball i No More Heroes. Du skal rundt sammen de der 6 kugler, for at genopleve dem. Igen, og det er en meget sjov reference. Ja. Ja. Det er meget sjovt, ja. Den der sig Dragon Ball kan... Jeg tror også, jeg kan godt lige lave en lille spoiler også, at en af de her Death Balls, som de hedder, det er en falsk. Så da de tilkalder den her gud for at genopleve Bad Girl, så fordi en af dem er falske, så bliver hun genoplevet som en chihuahua i stedet for. Okay, wow. Det... Ja. Så. Der er meget mere i, altså, i de der, altså, det går sådan lige op for mig, når man fortæller det. Der er meget mere i det faktisk, end hvad øjet kan se. Ja, så da min lærer han spurgte, hvad vi har spillet, og jeg bare sådan, hørte hvad? Det kommer bare ikke til at ske. Jeg spiller Shantae. Nej, ja, så fortæl det bare. Shantae, lad os komme videre. Simpelthen. Som I nok kan høre, jeg elsker Travis Strikes Again, men hold kæft, det er svært at anbefale til nogen. Det er meget, meget svært at anbefale til. Ja. Og det er fordi, banerne, de trækker i langdrag. Det gør de virkelig. Spillet skulle have haft en halve længde nok. Så kunne det have været lidt mere overkommeligt. Okay. Så det er det største minus, vi spillede. Ja. Er der kommet nogle kommentarer? Det er svært at komme tilbage på den der gode forklaring, hva'? Ja. Jamen, Emre, han skriver, om vi har dykket ned i No More Heroes 3 nu, omkring de tekniske problemer, der kunne have været. Vi er ikke kommet ind på det nu, men jeg har i hvert fald en ting at sige omkring det. De to næste kommentarer undlader jeg lige at snakke om, men vi har godt set dem, Emre. Ja. Det, jeg tænker i hvert fald for lytterne, at det er lidt spoiler-agtigt på noget af det. Okay. Jeg tænker, jeg den del, bare... den lader vi være med at snakke om. Ja, jeg tror bare, vi springer videre til træerne. Jeg var til træerne, ja. Har du noget at sige, Jacob? Nej, jeg har kun spillet igennem én gang. Jeg var ikke så fanget gameplay, så jeg blev aldrig helt hooked på det. Men jeg kan høre, efter andre, som fortæller det nu, så er jeg meget hooked på at prøve at køre det igennem, og så rigtig god i dybden med teksten også. Og men kan vi give den det en karakter? Det blev rigtig meget tekstlæsning for mig også, i forhold til spillet. I den type. Kan vi give den en karakter? Det kan jeg ikke, vil sige. Åh, det er svært, Daniel. Det er godt nok svært. Det er bare ikke det. Jamen, du godeste. Det er sådan, hvis jeg skal være objektiv, det har nogle åbenlyse fejl. Der, som sagt, det trækker i langdrag. Og det er bare sådan, uff. Ja. Men det har bare, lige for mig, det rammer det mig bare. Og jeg er bare sådan, der er det, på nogle måder er det en 10'er, og på nogle måder er det en 6'er. Ikke? Og jeg er bare sådan, hvad ligner det ud til? Altså, jeg ved det virkelig ikke. Jeg tror ikke, jeg kan give den karakter. Nej, okay. Det er også fint. Så. Ja, men så kommer vi jo til det helt store No More Heroes 3.
Det er jeg interesseret at snakke om, fordi det vi alle sammen lige spillet for nylig, og det ligger godt i vores hukommelse. Jakob, ja. Jeg tænker, vi starter ud med dig, for hvis nu tiden løber fra dig, så har du i hvert fald sagt dine ord. Fortæl os lidt, bare, hvad synes du om No More Heroes 3 på godt og ondt? Jamen på godt og ondt, jamen igen, jeg synes, det igen for tredje gang, så brillerer det med gameplayet, historien, musikken. Ja, det hele, jeg synes, det... Jeg blev egentlig overrasket over, at der ikke var de der mini-dungeons, lad os kalde dem det, som der var i 1'eren og 2'eren. Jeg er mere fan af den type, jeg ved ikke, vej op til bossen, end de der missions, man skal ud og finde. De virker sådan lidt ligegyldige. De der gule cirkler. Ja. Okay. Men de var meget specielle, kreative, de forskellige. Men så mødte jeg, der var, i forhold til de minions, der var, det var små minibosser meget af det hele. Og det var egentlig okay, synes jeg. Mm-hmm. Men jeg synes, spillet... det gør det godt på alle punkter. Og oververdenen, ja, den er meget... Det kunne køre bedre. Det tror vi alle sammen godt kunne være enige om. Ja. Men det ved jeg ikke et eller andet sted igen. Jeg kunne genkende områderne fra 1'eren, når jeg kørte rundt i den startområde. Altså, jeg kunne huske, det her, det var her, og det var her. Og... Så byen er genkendelig, og jeg synes derfor, det var hyggeligt for mig at køre rundt. Men de der side ting, man kunne samle ind her i den nye, de havde ikke rigtig nogen som sådan en funktion. Der er ikke nogen speciel unlocks, vil jeg sige, ud over en t-shirt. Så det er ikke, fordi det er et must at skulle gøre. Yeah. Jeg har prøvet sådan lidt slavisk rundt selv at samle det ind, men det er ikke noget... Det ikke trækker ikke spillet op, men det trækker heller ikke som sådan ned for mit vedkommende. Fordi jeg kan godt lide byen. Jeg synes bare, det er en del af No More Heroes, det er den der døde by, der er nu. Der behøver så ikke at være 1000 biler overalt, og fodgængere, og bygninger, du kan gå ind i, og ting, du kan købe, og pis og lort. Det er bare skåret ind til benen. Du kører rundt her fra A til B, og du kan samle nogle hemmeligheder ind, hvis du gider. Og så er det sådan set meget mere end det. Jeg behøver ikke være med for mit vedkommende i det sådan et type spil. Det er bare et fyld, ligesom det er de andre også. Og så synes jeg, opgaverne, de er... Jeg synes også, de er meget underholdende, nogle af dem. Igen, jeg kan godt lide at slå græs. Jeg kan godt lide den måde, når man skal dreje med sin plæneklipper, når han går ligesom og laver sådan et eller andet... Han skal selv lidt smart under, og han lige laver sådan et skarpt sving med hans plæneklipper, når han går rundt. Og det, han går selv og nyder og slår det græs der, kan man jo se. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er ikke så god til at fortælle. Men jeg synes bare, det er pisse godt. Og voice acting, den er... som vi har været inde på tidligere, at jeg var... Altså, han gør det eminent godt. Han er... Det er skide godt. Og så havde jeg... Overraskende nok meget svært ved den første boss, Mr. Black Hole. Jeg tror, jeg døde 3 eller 4 gange. Jeg faldt ned i de der sort huller hele tiden. Ja, men jeg synes, han var en af de sværeste boss, bortset fra sidste bossen. Altså, jeg tænkte også, okay, vi starter hårdt ud. Ja, lige præcis. Jeg blev overrasket over, hvor svært jeg havde ved den. Ja. Men der havde man havde heller ingen evner, man havde ikke til nogen ting, man kunne bruge til noget. Der var det mest bare lysvær. Og det er også bare fedt. Altså, han ikke har alle de der psykomus. Det er jo fedt bare at slå med sit lysvær. Eller beam katana, som vi må hellere kalde det. Det er sidde vand på en internetauktion, så vi kan huske historien, der var i 1'eren. Ja. Det var nice. Ja, det er meget kreativt, det er super kreativt bosser, og mange nods til andre spil, blandt andet Final Fantasy 7, for en, vi ved altså, den har vi også vinde på, og Anders var inde på den boss, hvor ham der er så langsom. JRPG-bossen. Yeah. Det er jo Final Fantasy 7, og de steder, hvor det er blevet ud, det er jo tydeligvis ting, et eller andet prik til Square Enix og så videre. Og det vil jeg gerne lige høre om, for den fangede jeg ikke, da jeg spillede, hvorfor, hvad det var, der var bippet ud. Kan du forklare det lidt? Ja, og der var noget med, jeg tror, det var det forkortet til FF7, en af dem, tror jeg, du tre bogstaver. Det kan være flere ting, men det kunne være det. Altså selve opbygningen med farverne og det hele er Final Fantasy 7. Okay. Det er klart. Og så var der vist et på 6 bogstaver, Nomura, tror jeg, den hedder. En af dem bag Final Fantasy 7, som har fået meget skæld ud, mener jeg, for hans Final Fantasy-spil generelt. Jeg er ikke helt inde i alle de udviklerne bag dem, men det er noget med lidt prikken til dem. Okay, fordi det er starten... typisk slutter i de her spil. Ja, fordi i starten, der tænkte jeg, at det var fordi, det var sådan et slemt baneord, men så tænkte jeg, at de siger jo stadig fuck og alt muligt, så tænkte jeg, det kan ikke være derfor. Nej, det er et eller andet reference, når Final Fantasy skaber Square Enix, er jeg ret sikker på. Okay. Det prøver jeg i hvert fald på at ligne Final Fantasy 7 ret præcist. Ja. Og det, man kan også se den sommer, man kan lave. Altså, man kan jo ikke lave den, åbenbart. Den hedder præcis navn, som i Final Fantasy 7.
Ja. Og det er Final Fantasy 7 i No More Heroes. Ja, det er meget tydeligt. Ja, det er meget tydeligt også de angreb, man kan bruge. Ja. Og så var det også meget fedt, at den gik fra... Og så er der ham, der ligesom sætter reglerne. Sonic Jr. siger, jeg er ikke så meget tager action hack and slash, men lad os tage en JRPG, eller RPG-mode. Og så, wiu, så gik den. Det var så genialt, man. Det var så genialt. Ja. Og så er jeg helt vild med introen til boss nummer 5. Jeg kan slet ikke få nok af den der lille rap-battle, de har igen mod hinanden. No. Jeg synes, det er så pissefedt. Yeah. Den, jeg var helt, det kom helt bag på mig. Jeg der skrev til mig og sagde, wow, jeg elsker den der rap. Jeg har aldrig set, forestillet mig skulle se Travis rap. Men kæft, det var fedt. Det var pissegodt. Det var også en god bosskamp. Især der slutdelen, hvor den zoomede ud, hvor man så ligesom fra et kamera, der var på scenen. Det synes jeg skulle var en ret interessant måde, at de lavede det på. Det var meget fedt. Ja. Den kunne man faktisk løbe hen, har jeg fundet ud af, man kunne løbe hen og ødelægge den. Nej. Den drone, der flyver rundt, og så kommer man så bare en ny ind, men du kan ødelægge den. Nå, sjovt. Det var helt klart en mange højdepunkter af boss-kampe. Ja. Og så introen til 4'eren, hvor man skal lave stoltans. Nå ja, det er, hvor de går og sådan noget. Og så, ja. Jeg så bare sådan første gang, da jeg slog den her boss, ikke? Jeg tænker, du ved, hvad fanden? Det er spoilers. Nå, de løber mod stolen, det er stoltans. Nå, okay. Det er ret sjovt, fordi vi går fra min yndlings til min hade. Det var nok den, jeg mindst kunne lide. Det var skyldes mere. Det skyldes mere blæksprutten til sidst. Fuck, hvor jeg havde den blæksprut, der lavede et one hit kill. Jeg blev så irriteret, fordi jeg var så mange gange døde af den der laserstråle. Og jeg tænkte bare sådan, jamen det er jo ikke fordi den er sådan svær. Den er bare træls. Det var den eneste bosskamp, jeg ikke kunne lide. Altså det der stråledans var fint nok, det var mere blæksprutten bagefter. Det havde jeg da trænet med. Men jeg tænkte faktisk... Det er kreativt, der er i No More Heroes. Du ved sgu aldrig, hvad du kommer. Nej. Og det er så fedt, at han bare gør, hvad han synes er godt. Hvad er sjovt. Hvad han kan lide. Han prøver ikke følge nogen standarder. Han prøver ikke følge, at vi skal gøre sådan, fordi så sælger det flest mulige spil til flest mulige mennesker. Han udgiver sgu bare det, han godt kan lide. Ja. Jeg tænker nu, når jeg er den mest kritiske, så vil jeg faktisk godt være den næste, der snakker. Fordi så kan I altid lige sådan snakke ind på det. Og have jeres holdning til det. Okay. Ja. Først og fremmest, som jeg sagde tidligere i starten af podcasten, så har lavpunkterne i spillet er en 6 ud af 10 for mig, og højdepunkterne er en 10 ud af 10 for mig. Jeg vil hermed sige, at No More Heroes burde vinde en Oscar for fedeste og bedste introduktion til et spil, jeg nogensinde har oplevet. Hold kæft, hvor var det godt. Punktum. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Yeah. For det første, jeg elsker generelt bare den der 80-vibe, eller 80'er-vibe, der er. Alt det der med det der lille farve og arcade-spillene. Altså, i starten, der spiller du en arcade-spil, beat 'em up. Jeg hader beat 'em up, men her, der var det fucking sjovt med, at man lige havde sådan en reference til det spil. Den der anime-scene i starten med Fu og ham der drengen, som senere bliver den voksne mand. Hold kæft, hvor var det flot lavet. Altså, det var virkelig, virkelig god kvalitet anime-lavet. Og sjovt, han siger det der, I love you, demon, eller hvad fanden han hedder. Yeah. Demon. I love you. Ja, og så kommer han ned som badass scener med det der hoved, bare, hvor øjnene bare flikker rundt på den. Ikke? Og som Jacob også siger, stemmeskuespillet er eminent godt. Altså, det er virkelig, virkelig, virkelig godt. Altså, selve starten, jeg var blæst bagover, det var sådan en fed start. Yeah. Jeg var sådan der, wow. Det havde jeg ikke regnet med, vel? Hvor jeg var helt sådan... Og så fortsætter spillet, og jeg bliver introduceret til verden og kører rundt i der, og jeg tænker egentlig ikke sådan videre over... Altså, jeg tror først, jeg bliver ramt ved boss 4, tror jeg, deromkring, hvor jeg får den der følelse, at jeg ikke nyder spillet, når jeg kører rundt i byen. Jeg vil bare gerne videre til bosskampene. Og jeg nåede til et punkt, hvor jeg tror, efter stoledansen, der var jeg til et punkt, hvor jeg tænkte, at jeg ikke rigtig vidste, om jeg havde lyst til at spille. Spillet på grund af byen var så kedeligt for mig. Men så tog jeg spillet op, og så begyndte jeg egentlig bare at klare de gule ringe og fortsætte med at klare bosskampene. Og det var det, der reddede mig for at nyde spillet på en måde, så det ikke blev træls for mig at komme igennem spillet. Jeg skulle nok komme igennem spillet, men det ville være med en mixet fornemmelse. Så jeg stoppede med at spille spillet på den der måde, hvor at jeg samlede så meget ind, fordi jeg endte med at
få en penge nok ved at klare de der gule cirkler til at kunne opgradere mig på en, på en god måde. Og det gjorde helt klart, at jeg nød spillet for det, jeg godt kan lide ved spillet. Og det er bosskampene og de gule cirkler og cutscenesene. De tre ting er simpelthen top underholdning for mig. Altså som jeg siger, starten, det var 10 ud af 10, så var der lige sådan et dyk, hvor jeg eksperimenterede for meget med verdenen, som der ikke lige faldt i min smag, hvor den ramte et lavpunkt. Og så slutningen i spillet efter, når du når til 9. boss, tror jeg det er, hvor man tror, at de skipper en, men så kommer der noget ekstra alligevel. Der rammer spillet et højdepunkt igen, hvor jeg tænker, holy fucking shit, den her slutning, den er episk god. Altså, jeg var virkelig, virkelig fan af slutningen også. Slutkampen, en af de bedste bosskampe, jeg nogensinde har spillet, det var virkelig, virkelig svært. Første, ikke fordi jeg skal spoil for meget, men der er jo forskellige faser. Første fase, hold nu kæft, den var svær. Sindssygt. Anden fase fandt jeg utrolig underholdende også. Altså, virkelig, virkelig, og så ja, sker der andre ting også. En ting, der også gjorde, at jeg blev lidt træt af spillet på et tidspunkt, det var fordi, jeg stod faktisk på en ret irriterende bug, som jeg også skrev til Jakob, hvor jeg skrev til ham, Jakob, er det meningen, at jeg efter anden eller femte boss ikke skal kunne se fjendernes HP-liv mere? Det der lille hjerte, der er over fjenderne, det forsvandt efter femte bossfight, og jeg tænkte, det er lidt irriterende, fordi jeg brugte det meget til strategi nogle gange med at tænke, hvis jeg... Han var lavt level tilbage, så kunne jeg lige lave sådan et puff, hvor man skubber ham tilbage, og så døde han det, så kunne jeg nå at angribe ham, der stod ved siden af mig. Så jeg brugte det meget til strategiske grunde. Men det forsvandt, og jeg tænkte, hvad fanden er det? Og jeg genstartede spillet, og Jakob sagde, nej, det skal I sgu ikke for mig. Jeg havde ikke nogen HP-level på bosser, på nogen fjender, indtil jeg nåede til 9. boss. Der kom den tilbage. Så jeg har haft en bug fra 5. kamp op til 9. Som... Det var lidt træls. men hold kæft, hvor er bosskampene gode. Jeg vil også lige knytte en kommentar til musikken. Virkelig, virkelig god musik. Især Paradise. Jeg tror, det er anden verden, man besøger. Noget med Paradise et eller andet. Play some Paradise. Perfect World. Ja, Perfect World, tak. Ja, Perfect World. Melodien der er en sucker for melodien der. Nej, jeg kan ikke engang nynne den. Det er meget sådan... Det er en meget mærkelig melodi, og i starten vidste jeg ikke, om jeg kunne lide den, men så voksede den bare på mig. Virkelig, virkelig elskede den. Jeg elskede at komme over til den by. Desværre besøgte man den ikke nok i forhold til nogle af de andre byer. Fordi, nu kommer min sidste kritiske punkt. No More Heroes 3 har en af de, hvis ikke den værste byområde, jeg nogensinde har besøgt i et spil. Og jeg skulle besøge den, jeg tror det var det byområde, jeg skulle besøge flest gange, bortset fra den, man starter i, ikke? Og det var Doom Battlefield, eller hvad fanden den hed. Det der, hvor der var sådan et filter henover. Call of Battle, ja. Ja, Call of Battle. Hold nu kæft, jeg havde det område. Fordi det var ikke... Du kunne, altså, forvirringen omkring, hvor jeg kunne gå, var meget, meget voldsom for mig, første gang, jeg var i verdenområdet, fordi der var mange nedlagte bygninger. Så jeg tænker, jeg kan vel bare gå over den der lille høj af ødelagte bygninger. Nej, det kan du ikke. Travis skal simpelthen ikke gå over på det. Du skal ind af det der sandområde for at gå ind. Og jeg var sådan der, hvordan fanden kommer jeg derind for at finde det der objekt? Og jeg kan ikke komme rundt med den der motorcykel, fordi han kan ikke køre ind i de der træbjælker. Hvor jeg tænker, åh gud. Og så skrev jeg også til Jacob igen. Åh, Travis løber så fucking langsomt. Og så, eller, Travis går så fucking langsomt, så skriver Jacob til mig. Hvorfor løber du ikke bare? Og så sådan, kan han løbe? jeg var lidt dårlig til lige at finde ud af, hvordan tingene fungerer. Så fandt jeg så ud af, at man kunne løbe mere. Det gjorde det lidt mere til at kunne holde som det ud. Fordi da jeg løb ud ved sandet og havde det der langsomme tempo der, der tænker jeg, oh my god, hvorfor kan jeg køre ud med motorcyklen her? Men ja, så spillet har nogle høje... Virkelig, virkelig gode højdepunkter og virkelig lavpunkter. Men jeg vil faktisk sige, hvis du er i tvivl om spillet, og du synes, nogle af tingene lyder lidt skidt, og nogle af tingene synes, du lyder super episk, så vil jeg anbefale dig at spille det på samme måde, som jeg gjorde det. Egentlig, nyd spillets combat, nyd spillets bosser, nyd spillets cutscenes, for det er topklasse underholdning. Og så selvfølgelig også nogen som Jakob og Anders, der nyder byen og går rundt i den. For mig var det ikke lige... og ærligt talt, jeg var sgu sådan lidt med grafikken nogle gange, ikke? Og så tænkte jeg,
var det virkelig stort? Så kiggede jeg over og kiggede gameplay fra etteren, for jeg har jo etteren til min Nintendo Switch. Ja. Jeg synes ærligt talt, byen er pænere i etteren. Jeg synes, det er flot og grafisk. Den er også lidt selvsjælet-agtig i etteren. Ja, okay. Jo. Den prøver at være lidt mere realistisk i træeren, men det fungerer ikke super. Der er et eller andet blåligt baggrundsskær, som der er lidt underligt for mig. Det er sådan... Altså, det er lidt tåget-agtigt, ikke? Men så er det, og det er sådan lidt blåligt tåge, hvor jeg tænker sådan, der er mange pop-ups og sådan noget der. Ja, når du render rundt ind bag, jeg lukker opmærke til pop-upsene, du skulle ikke andet end 2 meter frem, så hopper der lige pludselig et eller andet. det er meget slemt af, men igen, det er en meget lille del af selve spillet, det vil jeg sige. Når du kommer rundt i baggården, og du ser bygninger, du ser, der er noget graffiti på, altså, det er jo, du kan næsten ikke se, hvad det er, fordi det er totalt sløret. Det er så altså lav opløsning. Jeg kan også se, at det er ikke der, de har lagt kraften, og det er ikke ude om i mellem husene. Ja. Ja, okay, det er jo meget, ja. Men ja, jeg har egentlig sagt sådan nogenlunde, hvad jeg vil sige om spillet. Så kan I skal tagge det. Vi går på det, eller? Ja. Jeg ved ikke, om jeg måske skal starte. Jeg ved ikke, eller, vil du, Anders, er det fint, eller? Nej, du tager den bare, så det er fint. Okay, perfekt, tak. Ja, altså jeg er meget enig i Daniel, det med intro og slutning, det var top, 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 top. Det kan ikke, punktum, 10 ud af 10, alle de her ting, du ved, det kan ikke, du ved, det kan ikke, hvad kan man sige, altså ruses nok i forhold til introerne. Du ved, min hjerne eksploderede i starten, og jeg sad, og det værste er ikke, jeg sad i S-toget, og så spillede jeg det der, du ved, på vej til mødes med min ven og sådan, ikke? Jeg spiller på sådan en lille skærm, så tænker jeg, nej, det går ikke, for nu det her intro, det er så godt, at det fortjener en stor skærm. Ja. Så spiller jeg det igen, det her intro, halløj, ikke? Det kan jeg godt forstå. Og slutningen, selvfølgelig, ja, jeg siger ikke noget om det, sådan noget, men det er også bare mindblowing, virkelig, de der ting, der sker, og sådan noget, bare eksploderende, sådan noget. Altså, undskyld, ikke fordi vi skal snakke om den der spoiler-ting, men der sker noget ret indvildt ting, ikke? Det var sådan der, min reaktion, da det skete, ikke? Det var, what? Ja, præcis, ja. Det var virkelig sådan, ikke? Stod bare, det er virkelig, det var virkelig, ja, men altså det. Jeg tror faktisk, det lappede, da jeg så det. Det var sådan en del, Jeg tror, jeg havde et fangirl moment. Ja, det var totalt, ja. Ja, og så, ja, så, du ved, så... Det er egentlig bare med, altså bare sådan generelt selve spillet. Det jeg synes, der er sådan, og Jacob han nævnte det faktisk, det med de her mini-dungeons, de ikke var der, du ved, da du tog til bosserne, du ved, så kan du, altså efter du har samlet penge nok og sådan noget, så kan du møde den næste rang og sådan noget, ikke? Så når du når til bossen i hvert fald, så tager du en direkte kamp. Selvfølgelig, der kommer alle de her cutscenes og sådan noget, men der var ikke den der A til B, altså hvor du skulle... fra et sted starte, så skulle du ligesom køre igennem banen, eller hvad du nu var, så kom du til bossen til sidst. Det var meget sådan, det var virkelig lineært. Sådan, hvad kan man sige, altså Travis, han snakkede med Sylvia, du ved, i starten af banen, og så var der et toilet, og så var det der sushi bar, du ved, og så var det bare sushi bar, der er den der voldfed. Det var meget fedt, ja. Det der, også sang, det var også rigtig god. Det var også rigtig god. Det der, itadakimasu, det var mega, mega fedt. Og så kommer der sådan også rap i midten og sådan noget. Men jeg synes i hvert fald, at du ved lige den der del, den savnede jeg i hvert fald i 3'eren. Det her med, at du havde sådan en dungeon-agtig sted. Det var det, der ligesom gjorde det sjovt. Men selvfølgelig, det er slet ikke at sige, at så har du for eksempel også Open World der tilbage, som ikke var med i 2'eren. Og så er der også nogle totalt fede bossfights. Intet der i hvert fald, ikke? Så det var sådan. Og det er sjovt, Daniel, det du nævnte, det der med den der Call of Battle, den der bane. Jeg stødte også på det samme, du ved, det der med, jeg ikke bare kunne, der var sådan måske lidt skrald foran. Så når man prøvede at gå, du kunne ikke gå, du kunne ikke hoppe over det, noget som helst, så skulle du sådan... Men jeg tænkte bare, okay, du ved, det er fint, du ved, jeg fik ikke det der, du ved. Et eller andet, du ved. Om det lidt også er en prikken til alle store spil, der ligger der et eller andet træ på vejen, og den kan du bare ikke komme over, uanset hvor stærk en supersoldat du er. Du kan ikke komme over det træ. Du skal finde 10 km lang omvej hele vejen udenom for at komme rundt om. Ja. Og jeg ved ikke, om det er sådan et eller andet... Det kan godt være, det er en måde, du, laver hans spil, så kunne jeg forestille mig, at det er sådan lidt not it there. Eller også er det bare utrolig dårlig programmering. Det kan også det går. Men der er så mange spil, hvor der er blokeret af små ting, der bare ligger under.
Især i JRPG. Det her væltede træ her, den kommer vi aldrig forbi. JRPG. Du skulle også sådan et eller andet, hvor du skulle falde fra, ikke? Du kunne ikke lige hoppe over den der, men du kan... Ja. Altså, det er tåbeligt. Ja. Men altså, sådan, hvad kan man sige, altså om spillet overordnet set virkelig, der er rigtig mange sjove referencer til dem, der kan lide anime, og til dem, der kan lide, du har også noget, for eksempel, du har også nævnt Anders Mikke og sådan noget, du ved, han bliver nævnt en del, og jeg kan rigtig godt lide det med, at de står der og rater hans film, du, under de der cutscenes, du, fordi, sådan, og der er nogle totalt fede spilreferencer, altså du ved, til gaming, altså hvis du har været gamer, og, du ved, der er totalt fede. Jeg var virkelig fed, men ja, det var en rigtig fed oplevelse i hvert fald, No More Heroes 3, så ja, det var min take på det. Nå, Anders. Nå. Så er det dig, Anders. Nå, Daniel. Jeg tror, det jeg vil sige, Daniel. Okay, hør, jeg vil faktisk sige, Daniel, du er faktisk ikke helt ved siden af, hvordan jeg havde det med Overworlden, så... Jeg tager bare lige hurtigt de negative ting væk, bare lige for at vi overstået. Ja, ja. Fordi jeg vil også sige, at jeg havde det sådan lidt med, ligesom jeg havde med Torna at the Golden Country, hvor jeg havde sådan lidt den der følelse af, at, nej... Du skal passe på nu, for du snakker om en af mine yndlingsspil. Ja, nej, ikke sådan. Jeg havde det sådan, at jeg turde næsten ikke spille det, fordi jeg ville ikke have, at spillet var overstået. Og jeg var sådan, nej, det var ikke slut. Men... Jeg vil så sige, på et tidspunkt, og jeg tror, du er cirka ved Velvet Chair Girl, eller sådan et eller andet, der begyndte jeg også bare at sige, ved du hvad, min indre completionist skriger efter, at jeg skal ud og støvsuge alting. Men jeg tror, jeg vil have det mere sjov med bare at springe fra videre i stedet for. Og så kan jeg støvsuge verdenen bagefter. Og det gjorde jeg så, og jeg slugt hele den sidste del rot ned, hvert sekund, da jeg droppede og skulle ud og udforske. Og så er jeg så i gang med det nu, og jeg er faktisk ret glad for, at jeg har gjort det der rækkefølge. Mm-hmm. Hold da kæft, en oplevelse. Altså, det er sjældent, jeg sidder med et spil, hvor jeg bare kan smile fra, du ved, fra helt op til ørerne. Wow. Der er så meget crazy stuff, der er så meget passion, der er så mange lækre små detaljer, så mange små guldkorn, der bliver kastet ud til sådan lidt wink wink, you know, fellow gamers. Og det er ikke på den der, det er ikke sådan, når Ubisoft siger, vi har den ikoniske hat fra Watch Dogs, eller sådan noget. Det er den ikoniske hat fra Watch Dogs, fellow kids, eller sådan. Det føles som om, at det er en af os, det er en af gutterne, som har lavet deres spil, som siger, hey, vi ved, hvad der foregår, ikke også? Altså, den her passion, der bare er i alting, og jeg elsker det. Hvor skal man starte henne, ikke? Når man godt kan lide spil, så er det svært at forklare. Det er så svært at putte ord på det. Så det første, jeg lige vil have vejen, der er det med overworlden og performance og sådan nogle ting. Jeg vil lige omgående sige, hvordan i alverden kører det her med Unreal 4? Det helt ærligt, det kan godt være for os, vi tænker sådan, det her spil burde ikke køre på Unreal 4-motoren. Det er et mirakel, at det her spil kører så godt, som det gør. Så vi kan godt være kritiske og sige, at tingene burde køre bedre og bedre og sådan nogle ting. Man kan så sige, burde de have valgt Unreal 4-motoren til det her? Det er så en af en anden side af sagen. Men Unreal 4-motoren er, at det er 60 frames by combat, burde helt seriøst nærmest ikke kunne lade sig gøre. Det burde det seriøst ikke, fordi det er en ret tung motor at køre med. Og man kan så sige, en af minuserne ved det er også, at jeg er ved at lave 3D, så jeg prøver sådan at gå hen og kigge på teksturen og sådan nogle ting. Er det her lazy? Hvorfor ser det sådan ud? Det værste er, jeg tror faktisk, der er blevet gjort rigtig meget ud af overworlden. Problemet er, at på grund af tekniske begrænsninger, så er ting nok blevet lavet først, og så er det blevet skalet ned og skalet ned og skalet ned, til at det kørte ordentligt på Switchen. Og det er sådan nogle ting, som at I har måske lagt mærke til, at teksturerne ser sådan udvasket ud, og de er sådan lidt blege og hvide og sådan noget. Og det er måden, at Unreal har sin teksturfiltrering på. Fungerer mega godt i høje opløsninger,
men på Switch var det nok lidt for ambitiøst at gøre, og det er derfor, at tingene ser sådan lidt udvasket ud, og det er meget blødt alting og sådan noget. Man kan sige, havde det været en stærkere Switch, havde problemer været løst? Ja. Havde de brugt en anden motor, havde problemer også været løst. Så man kan sige, hvor ligger skylden vel? Det kan diskuteres. Altså, det er sådan lidt... Det er ikke ambitionen, der har fejlet noget. Det er ikke, fordi de ikke har prøvet. Jeg kan se, at det er det, de har gjort, men en overworld i Unreal 4 på Switch, det er et mirakel, at det kører overhovedet. Så har jeg sagt det pænt. Men med det af vejen... Combat'en, okay, lad os lige hurtigt tage den. Du får fordi... ros fra Emre, by the way, Anders. Jo, tak, tusind tak. Jeg skal lave en teknisk analyse. Ej, jamen, det er jeg glad for, det er glad for. Okay, combat'en, yes, nu snakker vi. Combat, endelig er det lykkedes, de har fucking nailet de små fjender. Okay, så hør her, der er det her princip, som Legend of Zelda fra 86 startede. Og det er, der er faktisk kun to store spil nu om dagen, som kører den her, noget der hedder gameflow, når vi snakker om sværhedsgrad og sådan ting. Og vi ser det bare som et graf med sværhed og hvor let det er, og så skal du prøve at ramme i midten, sådan cirka. Legend of Zelda er meget unikt, når det gælder sin sværhedsgrad, i og med, at den kører ind og ud af svær og let efter spilleren. Du kan selv vælge, hvor svært og hvor let det skal være, fordi hvornår vil du ud og lefte samligheder, hvornår vil du tackle dungeons. Og jeg snakker Zelda fra 86 her, det første Zelda-spil. Hvor meget vil du grind, hvor meget vil du undersøge. Det er unikt i den del, at det kun er Doom og Zelda, som følger den her formular her. Skal du sige noget, Jacob, blive hurtigt? Ja, jeg er nødt til at gå. Ja, okay. Ja, det er bare jo. Tak fordi du vil være med, Jacob. Tak fordi jeg måtte være med. Ja, så let. Tusind tak. Yes. Nej. Og måden combat fungerer i Zelda på er, at det er, at du kombinerer de her forskellige brikker, som i skak. Du har en fjende, som har en rolle, som måske står han bagud, og så skyder han på dig. Og så er der noget, hvor du skal strafe rundt om, når de skyder pile, og nogen går tæt på, og nogle er wrist ropes og alle mulige ting. Og det nummer Heroes 3 har gjort, det er, at vi har alle de her forskellige karakterer, som har roller. Nu er det ikke alle sammen bare en eller anden dude, der går hen og angriber dig. Nu har du for eksempel Chest Hole, som går og skyder projektiler ud og fylder hele banen med miner. Det er et højprioritet mål at få ham besejret hurtigst muligt. Så, ja, og så har du nogle af de her fjender, som sætter skjold op, som er de her pisseirriterende tingester, som er bare sådan, man vil gerne af med dem, fordi de kan nemlig rush ind og angribe dig, mens du er i gang med de andre. Men fordi de er så defensive, så er det måske bedre at vente med dem. Og der er bare... Ja, præcis. Og der er bare den her, når du ser sådan en blandet flok af de her skakbrikker, at i din hjerne er du nødt til at tænke, hvem er mine prioriteter først? Hvilket hierarki ligger de her i den her kamp? Og hvad giver mest mening for mig at tage først, for at undgå at tage så meget skade, altså tage så lidt skade som overhovedet muligt. Nu spiller jeg det så på spicy, det går det så endnu værre. Ja, fra starten af. Jeg tog ja, det kan jeg godt forstå, det kan jeg forstå. Fjenderne og bosserne har flere moves på spicy, end de har på bitter, så det gør det endnu værre. Men jeg har min, altså en adrenalin, den pumper, fordi du kan dø, bare til sådan små, mondane kampe ved de der, hvor du skal op og kæmpe. Og de kan blive så svære til sidst. Men det føles aldrig som om, at det er unfair eller noget som helst. Det er bare, det handler om dig og din kløgt, og hvordan du takler den her situation, du bliver givet. Går du hen, bremser tiden på ham her, så du har tid til at besejre en eller anden højprioritetsmål. Hvordan gør du det her? Du skal altid sådan tænke, hvad er den mest fornuftige tilgang, jeg har til de her kampe her? Og det kan simpelthen, jeg kommer op, og det er bare sådan, jeg kan mærke, at jeg banker, og mine fingre sveder, og jeg bliver så tens. Yeah. Og så når du får det sidste slag, og der kommer den der, down, og man kan bare mærke, du får lov at puste ud, og den bliver ved med at køre ned, og ned, og ned, og ned, den her melodi her, og der var sådan, jeg kan godt forestille mig, at det er især intens, når du spiller på spicy. Det er det. Og så går det tilfredsstillende, kill, ja, til sidst, og det er bare... Inden du fortsætter, Anders, må jeg så lige knytte en kommentar til det der, fordi at jeg har læst og hørt nogle reviews, der faktisk har kritiseret lidt de der ekstra abilities. Man har jo fire abilities, du har
du har slået tiden ned, du har sådan, der kan skyde, og så har du, du kan skubbe væk, og så har du en sidste, hvad er det for en? Det er... Screwdriver death kick. Nå ja. Det var bare sparker, ja. Og det er meget sjovt, fordi at jeg har læst en del faktisk, der er kritiseret, at du får det så tidligt i spillet. Og for mit vedkommende, så synes jeg faktisk, det var dejligt, at jeg fik den tidligt i spillet. Og det undrer mig egentlig lidt, at mange har kritiseret det så meget, fordi jeg kan ikke lade være med at referere lidt over til Breath of the Wild, hvor at du havde alle fire til at starte med, og du kunne eksperimentere i den. I starten, der brugte jeg kun den der kick-ting. Det var den eneste, jeg lige kunne overskue mit hoved. Og så begyndte jeg at undersøge de andre ting, og jeg tænkte, okay, hvis jeg kombinerer det der med at slå tiden langsomt over hos de der fjender, som der er sindssygt ninja hurtige, så kan jeg nå derover og sparke ham, så jeg kan gå over til, altså, der var meget strategi ind over der, og jeg elskede, at jeg havde alle fire hen ad vejen, og jeg kunne lege med det. Så jeg synes, det var et plus, det var der. Det var bare lige det. Ja. Helt sikkert, helt sikkert. Og der er også bare det, at især det der med, at første bossen, han er super svær. Hold da, han er... Jeg tog nogle forsøg om at klare ham, det skal ikke være. Jeg tog mange forsøg om at klare ham. Men det er også bare, at du skal jo lige så nå at lære, hvornår kan jeg begynde at dodge roll, for eksempel, og sådan nogle ting. Og så det der med, at du kan ikke bare dodge roll, du skal også hoppe. Og sådan, det her move, så laver han sådan en aura rundt, så skal du skal hoppe over den. Og nogle gange så laver han sådan en kort cirkel, hvor du skal dodge roll ud af den. Og det er bare det der med hurtigt at kunne læse deres tells, og hvor meget må du gå amok med dine komboer, fordi spillet låser dig jo en lille smule, når først du begynder de der komboer, så du kan ikke bare button mash sådan hovedløst. Du er nødt til at være klar til at sige, okay, nu går jeg ind og prøver at give ham nogle slag, og så tænker jeg, jeg må hellere begynde, jeg kunne godt fortsætte på den næste kombo, men hvis han angriber nu, så er jeg færdig, og især fordi på spicy, 3 slag, og du er død. Og det er ligegyldigt, hvad du bliver ramt af, så er du bare dødsens. Og det der roulette, der er ingen bonusser. Der er ingen bonus, og så er der 4 af Fu, hvor han bare siger, hey, screw you, nu har du ingen batteri i den næste kamp. Shit. Og det var sådan, den var det er, ja, det var sådan, og den er så nem at få på spicy. Jeg var sådan lidt sådan, you're screwed. Var der kun fuge som lille og fuge som voksen på roulette? Ja, ja. Der er ingen bonusser. Intet af noget som helst. Så det var sådan... Det er ikke en bonus. Uboy. Og 3 slag, og det er en længere kamp, vil jeg sige. Han skal have mange slag på spicy, så det bliver... Det er sådan en endurance round, men det er så tilfredsstillende, når man får ham. Fordi man er bare sådan... Man kan jo alle hans moves til sidst. Jeg kan dem i søvne til sidst, der var sådan lidt... Men hvis ens timing bare er lidt off, eller du bliver for grådig, og du vil ind og have nogle flere slag, så bliver du straffet så hårdt. Men det er også det, der gør det så interessant. Og især sidste bosskampen. Er jeg den eneste, der synes, at sidste bosskampen første fase var ultra svær? Den er virkelig svær. Altså, ens hit detection er så... Altså, det er ikke lang tid, du har til at angribe ham, hvor han ikke har det der skjold oppe. Man skal virkelig være hurtig. Hold mig kæft. Det skal man. Det skal til at sige så lige. Yes, jeg skal lige tilknytte noget. Jeg spillede det på det der, hvad var det, Sweet, du ved, eller du ved, det der laveste, ikke? Og så senere hen, så finder jeg ud af i spillet, at du mister ikke noget liv, du ved, ved at du mister slet ikke noget liv, ved at de slår dig. Altså? Ja. Altså, du kan ikke dø? Nej, du kan ikke dø. Wow. Fordi jeg kørte bare sådan, du ved, igennem combat, og sådan noget, så tænker jeg, at jeg tæsker mig sådan noget. Men så prøvede jeg lige sådan at se, så du ved, efter et stykke tid og sådan noget, når jeg nåede til spillet. Der er du der, Anders. Jeg tror, hans skærm er frozen, ligner det der. Ja. Ja, det ligner som om, hans skærm er frozen. Prøv at, hvis du kan høre os, Anders, så prøv at hoppe af, og så hoppe på igen. Ja. Det må være noget med, Anders, for vi kører stadig live, så lige. Yes. Så du kan bare snakke videre. Ja. Og så senere hen, du ved, jeg slår bossen og alle de ting og sådan noget, ikke? Så når jeg når et stykke tid i spillet, og man kan ikke skifte sværhedsgrad, efter når du begynder, det er spillet, der fortæller dig det efter, ikke? Ja. Og grund til, normalt, så, du ved, så tager jeg det der normal, så, men grund til at valge easy i det her spil, det er fordi, jeg ved, normal er svært i det her spil, og så bliver det bare, du ved, totalt svært, ikke? Og så tænker jeg bare sådan formålet, hvad er mit formål med spillet? Det er bare at nyde det, du ved, i stedet for at du er stress over det. Jeg gider ikke udfordre mig selv lige i de her spil og sådan noget. Men så i easy i hvert fald, så har du det der med, at du faktisk ikke kan dø i spillet. Jeg har lige sat et kabel i, og du burde ikke Bion. Ja, det er helt fint, ja.
Så du ved, i Easy i hvert fald, der kunne du ikke dø. Ja, så senere, altså, du ved, så fandt jeg ud af det senere, og så var jeg sådan noget langt i spillet. Og så tænkte jeg, okay, vil jeg gå tilbage? Og sådan tænkte jeg, nej, jeg fortsætter den bare til enden og sådan noget. Så, men det var på baggrund af, at jeg vidste lige præcis med No More Heroes, at de godt kan blive tough, selvom du vælger normal. Og så bliver det bare sindssygt tough, du ved. Det ville jeg svære, ikke? Altså, det var i hvert fald sushierne, der reddede mig i sidste ende. For jeg havde faktisk ikke brugt sushi, jeg havde ikke brugt sushi i løbet af spillet på noget tidspunkt. Men så kom jeg i tanke om, at jeg kan købe sushi. Og det gjorde sådan, at jeg kunne klare sidste bossen. Så jeg var faktisk svore på at stå, du ville nok godt kunne klare det på normalt så lige også. Fordi jeg brugte aldrig de der sushi-ting. Altså, og det var ikke, fordi de var så dyre igen. Altså, hvis du købte de der hjertesushi-liv, altså, du har jo penge nok til at kunne have 5 hos dig hele tiden, hver gang du møder en ny boss. Og hvis du har 5 sushi'er, du kan bruge, der giver dig liv under en bosskamp, altså, du kan nemt klare det så. Ja, det skulle nok have gjort, så, altså, hvis jeg ikke havde begyndt på det lige nu, du ved. Men så er der også det der ved, at du ved, da jeg snakkede med Jakob omkring No More Heroes 1 og 2, du ved, vi lavede det dialog og sådan noget, ikke? Så fortalte han mig, for eksempel nogle af bossene, de var som 2 timer i normal, endda, du ved, før. Du ved, der var nogle af dem, det kender du måske også godt, Anders, du ved, selv hvis du vælger normal, så er det stadig tough, sådan rigtig tough. Ja, det er det. Så, altså på baggrund af, hvad jeg tænkte omkring det og sådan noget, så er det derfor, du ved, jeg vandt easy. Og det er også fint nok, jeg vil gerne udspille, jeg vil gerne bare, du ser lige det ting. Jeg kan sagtens spille dig. Men så var det også sådan lidt mærkeligt, fordi hvis du vælger easy, så er det for easy. Alt for easy, altså virkelig, virkelig easy, du ved. Så ja, jeg tænker måske med det der skalering, at du ved, ja. Men som du også selv siger, Daniel, så efter, så normal er ikke så måske så tough igen, fordi du klarer at spille uden sushierne, og så sidst så købte du alt det der sushi, og så slog du fu. Og jeg vil sige, jeg kunne jo stadig godt nå at level flere af mine, jeg kunne godt stadig få mere i batteri. Det var kun, det var hjerte og svær, jeg fik max level på. Jeg kunne stadig godt have de andre, de kunne godt stige yderligere. Det var ikke det, ja. Det var det. Ja. Og jeg det var ikke... Det var ikke sådan, at du skal hitte. Nej, Anders, undskyld, det var mig, der... Du går an. Det var bare lige en kommentar. Man kan kun have én sushi på Spice. Wow. Ja. Og du har klaret det på Spice. Ja, det er virkelig imponerende, hvis du har klaret Jeg har virkelig været død mange gange. Jeg ved ikke, hvor... det har ikke set imponerende ud, det kan jeg godt sige. Men du kender det vel også selv, Anders, du ved, hvis du for eksempel har været igennem noget rigtig svært eller et eller andet, sådan noget, ikke? Så tænker du til sidst, okay, jeg har været igennem det, men jeg vil slet ikke anbefale det for nogle andre at gøre det samme, du ved. Jeg føler lidt det der No More Heroes 3 Spicy, at det her, den der niveau, hvor du klarer det ikke, så tænker du, jeg gider ikke anbefale det her til nogle andre, du ved. Det er, hvad mindre du kan lide sådan noget, du har Dark Souls, ja. Det er en kliché, men hvis det er sådan noget, du er til, så er du måske, men ellers til casual. De fleste overlever ikke det der spicy halløj. Der skal man grind. Spiller du alt, nu er jeg lysgerrig, spiller du altid på hard, når du spiller spil ofte? Altså hvad for eksempel Xenoblade, spiller du også det på hard? Nej, faktisk ikke. Det var faktisk lidt unikt, at jeg valgte at spille det på hard. Jeg ved faktisk ikke hvorfor, fordi de andre No More Heroes spiller jeg egentlig heller ikke på hard. Men det er bare fordi, at de kan godt, det trækker lidt i langdrag, du ved. Hvor den her combat er lidt mere interessant på en eller anden måde, den er lidt mere refined, så jeg synes, det passer bedre til. Det var meget mere refined, combat. Det var meget mere præcis, altså der var flere som taktikker, du var fremfor, det var sådan lidt ligesom bottom match-agtigt, hvis du forstår, hvad jeg mener. Der var flere ting, du kunne bruge. Og så var der også det her med, at du ikke bare kunne blive ved med at slå, fordi du modparten vil så gøre et eller andet, og så ja. Og så var der de der forskellige monster. Også designet er blevet bedre faktisk altså i træeren, altså på de der fjender, du har. Og fjenderne var også meget fedt, at de kunne noget meget unikt, altså hver fjende, der kom. Så var de sådan en band af fjender, og du har også selv forklaret det der med, skal slå ham der først, skal slå den anden efter, skal slå ham der til sidst, eller et eller andet, ikke? Ja. Ej, den der... Der er sådan en, han har sådan et gevir, og så har han sådan en kappe, og så har han en sniper eller sådan et eller andet, hvor at han laver sådan nogle æg, og han kan teleportere rundt, og så skyder han efter en. Han er sådan næb-agtig, ja. Ja,
Og så laver han sådan en stor firkant, der bare er... Hvis du ikke lige holder øje med ham, så kan han bare... Ham kunne jeg faktisk rigtig godt lide. Jeg synes faktisk, han var ret interessant. Fedt, ja. De onde, jeg havde de sværeste ved, det var faktisk de der ninjaer. Altså de der, der var ekstremt hurtige. Der var sådan nogle der, der havde to... Eller det var, jeg ved ikke, om det var ninjaer, men de havde sådan to svær, og så var de sindssygt hurtige. Dem havde jeg fandme problemer med. Au. Hvad er det så? Har I så fire svær i Spicy, eller hvad? Er det det, du skal fortælle, Anders? Åh, nej. Åh, oh, shit. Det håber jeg ikke. Det der perfect dodge, det man simpelthen nåede til. Jeg havde sat sådan en chip på, sådan så at mit perfect dodge, det var bare forlænget virkelig, virkelig længe. Så jeg havde sådan 150% ekstra tid i perfect dodge, fordi så kunne jeg nå at få nogle slag ind. Og også bare det der med, at du ved, du har ikke tid til at skulle begynde at lade dit svær op med det sådan en kamp, fordi de er så aggressive. Så det, at du kan lave et wrestling move, og det fylder dem op for dig, det skal man udnytte meget. Det skal man udnytte meget. Meget tilfredsstillende også at gøre, lave på dem. Ja. Ej, mand. Altså, jeg er da lidt nysgerrig for, tror I, at der kommer et No More Heroes 4, eller tror I, den her sluttede sådan? Altså, uden at spoil noget, så havde den jo en ret. Altså, den sluttede. Du mener, den var åben? Ja, eller... Den kan fortolkes, ja. Den kan fortolkes på forskellige måder. Det er meget sjovt, fordi du faktisk siger det, fordi jeg tænkte, da jeg så slutningen, så tænkte jeg, okay, det her, det var, altså, der blev bundet sløjfen på det hele. Men det kan, altså, jeg er da nysgerrig for at høre, hvad I tror godt, der kunne komme en 4? Så bliver det sådan noget om 10 år, eller sådan et eller andet, tror jeg. Kunne jeg forestille mig. Det er også svært at fortsætte efter, at han er blevet universets. Altså den sætter bare en højde, ikke? Altså, hvad skal det så næste gang være, ikke? Altså, så... Ja, præcis. Jamen, det er sjovt, fordi nok. Jeg havde det sådan lidt med, lidt emneskift, men da jeg spillede Super Mario Galaxy 1 og 2, jeg tænkte altid, at Nintendo har været ret gode til at eksperimentere med Mario-universet, og sådan, at det skulle være unikt og specielt. Og jeg tænkte bare efter Galaxy 2, så tænkte jeg, det bliver fandme svært at lave et Mario-spil efterfølgende, som der skal virke specielt og unikt, fordi hvad gør du efter, at du har sendt Mario ud i universet? Og så kom det næste, det var bare 3D World, ikke? Hvor man tænkte sådan der, nå, det er bare tilbage til Mushroom Kingdom, eller hvad hulen, ikke? Eller den der fairy-verden. Ja. Det er svært at komme efter sådan, når du virkelig har taget den ud til universet nærmest. Ja. Det var meget sjovt, Daniel. Ja, den samme tanke havde jeg også med Galaxy. Efter der var Galaxy, du ved, 1 og 2 var færdig, jeg tænker, hvad er der efter, du ved, efter Galaxy? Er det bare slut? Ikke? Jeg ved ikke, ja. Men heldigvis, det drejede den rigtig godt, altså, Odyssey var også sådan lidt, du ved, okay, du ved, du er ikke i universet mere, men du rejser, du ved, med dine luftskib, eller hvad det nu var. Det var... Men det er sjovt at se, om de kan fortsætte serien. Ja. Og om det kommer til at sælge godt. Jeg var inde og kigge på e-shoppen. Den ligger ikke i top 20. Ja, nej, okay. Og i, altså digitalt, ja. Tænker du? Ja, det overraskede mig lidt. Jeg synes, jeg så, var den nummer 3 i UK eller sådan et eller andet. Nå, okay, så er det måske bare her i Danmark, vi er. Det kan måske også bare være det fysiske. Du ved, det kan godt være fysisk. Mere fysisk frem for digitalt, fordi coveret. Altså coveret er alene, ja. Det går nok til, at man går fysisk. Coveret, altså, ja. Det, normalt sådan, jeg er sådan lidt ligeglad med... Ja, fedt præcis, cover. Det er, ikke? Ja. Altså, normalt ikke så sådan lidt ligeglad med, om det er fysisk, digitalt sådan noget, men det der cover, wow. Ja, det er helt fedt. Har du set, hvad der er på den anden side af coveret, Daniel? Jamen, det er det der goddamn superhero, ikke? Ja, præcis. Ja, ja. Nå, du kan præcis, se den der. Ja. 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 Det er også mega ret cool. Ja. Ja. Og han var virkelig en genial skurk. Altså han var det er rigtigt. Det var slet ikke sang om Fu. Nej, nej. Han er jo jokeren i Batman eller hvad man skal kalde. Ja, altså virkelig genial skurk. Jeg bliver nødt til at have det ud, inden jeg glemmer det. Okay. Så lige en hurtig bemærkning. Okay, sådan en af mine sådan yndlings guilty pleasure film, det er Kung Fu Panda-serien. Og toeren er min favorit,
Og så 3'eren kan jeg huske, at jeg var aldrig lige så intimideret af skurken deri, som jeg var i 2'eren. Og jeg har altid tænkt, hvorfor er det der? Og det er fordi, at i 2'eren i Kung Fu Panda, der slår skurken nogen ihjel, lige så snart han introducerer sig selv nærmest. Okay. Og det sætter stakesene ret højt. Det var sådan, wow, okay. Men det gør han ikke i 3'eren. Den er sådan lidt mere sådan sød og sådan noget. Ja. Men Fu, først så tænker man sådan, ah, er det så slemt, ikke? Fordi det, han bruger hende der, hed den Oma Velvet Chargul, til at skyde de her fjender. Han har ikke selv gjort noget, ikke? Ja. Og sådan, ah, okay, men han kan stikke alle de der board members ned. Det var sådan, ja, det var voldelig scene, ja. Ja, det må man nok sige. Sådan, okay, han kan noget, men jeg har ikke nogen, han har stadig ikke nogen personlig investering for Travis endnu, hvor det var sådan, okay, det er en eller anden, nogle personer, man ikke kender, og det var, ja, det er fint nok. Men da han møder op på en dørtærskel, og han bare beat the shit out of everyone. Jeg troede, Shinobu, hun døde der. Jeg sådan, mit hjerte lige sprang sådan et hop over, fordi hendes historie er ikke blevet afklaret endnu. Så bare sådan, åh nej. Det giver jo ekstra god mening, når du har spillet Travis Strikes igen, og det betyder så meget for dig jo. Ja, præcis. Åh mand, det var sådan, hun har noget unfinished business. som jeg, hvis der kommer en 4, så håber jeg, hun får det opklaret. Så var sådan, nej, det kan ikke ske sådan her. Og man tænker sådan, ah, det bliver sådan noget for sjovt. Og da han lægger armene af hende, der tænker bare sådan, wow. Ja, det var makabert. Det her, det blev brutalt. Det blev mørkt virkelig hurtigt. Ja. Og så hun så også dræber Batman, ikke? Og det var bare sådan, wow, han er sådan halvdelen af hovedpersonerne i Travis Strikes Again. Jeg havde slet ikke set den komme. Og det er bare sådan, så sætter han der, og det er bare sådan, okay, nu er det personligt. Altså nu har du et personligt vendetta med den her karakter, og nu er der et spin imellem dem. Yeah. Og det er bare sådan, og det er det, der motiverer en. Og bare sådan, god damn, altså. Han kunne sagtens have bare været sat op i sit tårn, og bare sådan, jeg venter på, at du kommer. Det kunne have været fint nok. Men det, at han ikke kommer ned, og du får en connection med ham, det er bare sådan, det gør noget. Men også det, der gør ham ekstra ond, ikke? Altså det der, som du beskriver, det er jo bare ondsindet, ikke? Og det er det, der man får motivation til at smadre ham, ikke? Men det der, når lige prikken over ud til, når noget bliver ekstra modbydeligt og ekstra klamt, ikke? Det er, når han også dræber sin egen. Der er, jeg tror, det er 8. bossen, eller 9. bossen. Han ligger og sover, han er jo træt, ikke? Og så går han ned, og er jo still asleep, ikke? Og så tager han bare hans hoved og smadrer ham fuldstændig, ikke? Det er så ondsindet, han gør det så mange gange, hvor man bare tænker, hvor er det her fedt. Altså, han er så ondt, han er pisse ligeglad, han dræber bare alt det, han ikke kan lide. Jeg ved ikke, om I ser, okay, totalt emneskift lidt igen, ikke? Men jeg ved ikke, om I ser The Walking Dead, men der, hvor i sæson 7, ham der, falder nu, han hedder, ham den sindssyge mand, der bare slår alle ihjel. Hvad hedder han, Nier? Ja, Nieren. Altså, jeg kan ikke lide, det er noget af det, du siger, ikke? Altså, han er jo også sådan en psykopat ond, fordi det er, hvor han tager det der band og bare smadrer, og han dræber også sin egen, ikke? Altså, det er en af de bedste onde, jeg nogensinde har set i en serie. Og så er serien så ikke klaret det så godt efterfølgende. Jo, tak, Negan. Negan er en af mine absolut yndlingsfjender. Og Fu er en af mine absolut yndlingsfjender i et spil. De er begge to bare... Det er bare ondskab, når det er aller styggest. Ja. Åh, mand. Og så er der jo... Okay, nu, det er ikke, altså, det er bare mine egne tanker, jeg gør mig. Men... Der er et lille parallel mellem Travis og Fu også, på en eller anden måde jo. Fordi, det er så svært at forklare det, men jeg kan faktisk godt følge det lidt en lille smule, ja. At, fordi det er jo også sådan lidt, Travis han er også en dræber et eller andet sted, og nogle gange så ender du med at slå nogen ihjel, som du måske engang har lyst til. Mm. Og han kalder ham jo en scumbag, men Fu han er sådan lidt, hører Travis, du er selv en scumbag. Det siger han sådan, lige han stikker af. Og det var sådan, jamen han tager jo ikke fejl, vel? Altså det er han jo egentlig. Så var sådan, god damn, ikke? Altså, og der er en del af Fu, som også er en, som også er en lidt en del af Travis. Der er lidt af ham selv i os. Og det var sådan, der er noget sjovt i det. Det er sgu nok. Ja. Det er rigtigt, hvad du siger, Mikkel. Undskyld, det var lige en af kommentarerne. Det der med, at når en fjende næsten kan blive helten i en serie, det var bare til Mikkels. Han havde lavet en kommentar til The Walking Dead. Men det er rigtigt. Jeg tænkte også, der er en scene, uden at vi kommer ind for at spoile det på nogen måde, men til efter du har kæmpet imod Boss 9, uden at vi siger, hvem det er, så da man går ud på toilettet, og der sker det, der sker,
der tænkte jeg også bare, okay, går vi den retning? Jeg tænkte, det havde jeg ikke set komme. Ja. Altså, det var også makabert. Er vi ikke enige om det? Jo, det er det. Det var sgu også ret cool. Der tænkte jeg virkelig, okay, hvem... Okay, ej, man skal virkelig passe på, at man ikke kommer til at spoile det, men jeg tænkte, kommer det her til at ændre, hvordan slutningen kommer til at blive nu, ikke? Men så sker der så noget, der gør, at det ikke ændrer sig alligevel, men jeg tænkte virkelig bare, wow. Ja, det var meget sådan, du ved, twist, hvor det bare virkelig vendte om i hvert fald. Til folk, som der ikke har tænkt sig at spille No More Heroes 3, som lytter til det her, de må bare tænke, sig hvad det her! Ja, og så er der andre, der har så tænkt sig at spille det. Nej, du må ikke sige, hvad det er! Så må I spille det. Og jeg har sådan nogle gode idéer om, hvad det hele betyder, men det er bare, folk skal bare opleve det nærmest. Men, ja, okay, jeg kan måske sige noget, det er nok ikke nogen spoiler, men spillet starter ud med Deathman. Det her lille arkadespil. Ja, Deathman. Og jeg har lagt mærke til, at Deathmans hoved er jo en pyramide. Ja. Og der er jo en eller anden spilserie, hvor der er en eller anden skurk, der har en pyramide som sit Silent hoved. Silent Hill! Ja, ja. Og den, og Pyramid Head er jo lidt en repræsentation af, hvad kan man sige, vedkommende, som havner i Silent Hill, jo. Og jeg sidder sådan og tænker, hvem er Deathman, ikke? Og fordi... Det er jo et spil, som ikke findes, men det findes jo i No More Heroes. Og det er sådan lidt, det er jo, han er på en måde The Grim Reaper et eller andet sted. Og jeg, for dalen, jeg kan ikke sige det, fordi så spoiler jeg det. Men der er lidt det her med, at en eller anden måske kommer til at snakke med Deathman på et eller andet tidspunkt, men bliver afvist. Og det er måske fordi, at Deathman, enten er han døden, men, eller også er han døden over... videospil-franchises. Og måske er sådan lidt sådan, ved du hvad, du skal ikke være her, for du er ikke inviteret til at være død lige nu. Nej. Så væk med dig. Det er en idé, jeg går nogle gange og spekulerer over de her ting. Men, det er meget sjovt, fordi du kan faktisk også sætte ens tanker i gang, Anders, det der med, man tænker, der er lidt flere lag i det her, end man egentlig lige går rundt og tror. Mikkel, han skriver også, sig det! Ja, men det skal op, ja, det er for godt til at være spoilet. Det er Jeg var flad af grin, ja, men det var også... Det vil ødelægge spiloplevelsen, nemlig, fordi også slutningen i spillet er jo også noget af det bedste, jeg synes. Og altså, hvis man fortalte, hvad det var, det ville fuldstændig ødelægge oplevelsen. Fordi det er en af de der momenter, hvor jeg bare tænker, what? Altså... Ja, altså, hvis jeg for eksempel var lytteren til det her podcast, ikke, så ville jeg også tænkt, du ved, ej, det skal ikke have sagt det, fordi jeg vil gerne selv opleve det, og sådan noget. Så det er med den hensigt i hvert fald. Okay, og så, du ved, nu kommer vi ind på, at jeg tænker over ting. Det her, det er den mest tåbelige sådan, tanke, jeg har haft, og jeg tror, jeg har regnet. Det er tåbeligt, men prøv at føre. Okay, jeg prøver at se der. I den første bosskamp, når du skal kæmpe mod Black Hole, så siger han jo, I'm right over here, Earth alien from planet 515. Og så sidder jeg sådan og tænker, hvorfor siger han 515 fra planeten 515? Og så tænker jeg, i Pikmin 3 hedder jorden jo planeten 404. Og så sidder jeg og tænker, og vi er ude i rummet. Der er en film, der hedder År 2001 rumrejse, hvor et skurken der i hedder HAL 9000. Ordet HAL er et bogstav fra IBM, som var computeren, der styrede den. Og 515 er et tal fra 404. Så ja, jeg ved det ikke, det er langt ud teori, men jeg er bare sådan, er det sådan virkelig, reacher jeg, eller har jeg knækket koden, hvorfor han siger 515? Altså, hvis der er nogen, der kunne finde på det, så er det Shooter 51. Altså, det vil ikke undre mig, men det er godt nok, jeg tror virkelig, at hans spil vil være ekstremt sjov at analysere faktisk på mange, der er lidt flere lag, og især jeg har fået meget mere respekt til Travis Strikes igen, efter du begyndte at snakke om det. Alle de lag, der er i det, altså det der gav mig da lidt mere respekt for det spil. Ja. Altså det er, Travis Strikes Again er klart den historie, der har mest dybde. Sådan, wow, der er meget. Du kan virkelig læse meget ud af det. Det er super fascinerende. Men hvis du kan finde nogen at spille sammen med, så vil det nok hjælpe. Det er en co-op-spil. Hold op, det vil hjælpe mig. Ja. Patrick, han skriver, I har tabt Jakob hen ad vejen, kan jeg se. Ja, han skulle ud og spise med nogen. Så. Men altså, kan vi give... Undskyld, så lige. Ja, det er bare lige sidste ting til Anders. Men Anders, altså, jeg tænker, det du har oplevet med Travis Strikes Back, er jo meget sådan niche, altså i forhold til, du ved, det er meget sådan, du går jo rigtig meget op i det, altså hvor de fleste vil tænke, at de vil
have det overordnet set. Så jeg tror, det er det, der ligger i, at det er svært at anbefale, fordi man synes inderst inden, at man har ligesom tænkt alle de der tanker, ligesom du har i hvert fald med No More Heroes, og du ved, hele historien omkring, og så tænker du, okay, hvordan skal jeg overleve alt det her til en anden en, du ved? Og du ved, de skal bare få oplevet sådan, ikke? Jeg forstår godt, hvorfor det er svært, at du ved, overlevere den i hvert fald. Det er personlige oplevelse, du har med Travis Strikes Back. Jeg kan fornemme ud fra, uden du har snakket om det, at du har nogle meget dybe historier med gaming og dit private liv, Anders, på nogle fronter. Det ved jeg, det føler jeg bare, du har sådan nogle oplevelser. Altså, gaming har gjort noget for dig i dit liv på en eller anden måde. Og altså, for mig for eksempel, der er Celeste jo en af de spil, der har rørt mig meget, jo, ikke? Og når jeg elsker et spil så meget som Celeste, ikke? Og jeg nogle gange kan jeg blive sådan lidt, jeg kan næsten ikke anbefale det til folk, fordi jeg er næsten bange for, at de kritiserer det, fordi så føler jeg nærmest, at de misforstår noget af mig. Og den måde, du beskriver Travis Strikes Again, det gør sådan der, jeg har engang lyst til at kritisere det her spil over for dig, fordi den måde, som du har tolket spillet på, har jeg så meget respekt for, og fordi jeg kan mærke, det betyder så meget for dig, at bare alene det er sådan der, jamen, cool, jeg har meget mere respekt for det spil nu. Det er måske ikke nødvendigvis et spil, jeg vil nyde selv, eller sådan der, men du har givet mig respekt for spillet, og jeg havde ikke respekt for spillet før. Så det er nice, at man kan mærke det der, når et spil betyder så meget for mennesker, at det kan ændre ens syn fuldstændig på, hvordan man så et spil før. Ja, jamen det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Jamen det er fedt. Det er godt sagt, Daniel. Det må man sige. Ja. Altså. Jeg glæder mig til igen, gang vi skal have vores afsnit ude i fremtiden omkring spil, der er rørt os. Det bliver et meget specielt afsnit også, fordi hold kæft, der er også mange ting at sige. Der kan også være, at du har lyst til at være med, Anders. Jeg ved i hvert fald også, at vi har Mathias med fra Det Ekstra Liv, så der kan vi have fire med. Det er i hvert fald dejligt at have folk, der har meget på hjertet, når man snakker om spil, når man skal snakke om det. Helt klart. Men kan vi give spillet en karakter? Skal jeg starte? Jeg starter lige ud, for jeg tror, jeg er lavest på det. Ikke fordi det er lavt, men jeg giver den en 8. Fordi jeg tænker, den er nede på 6 nogle gange, den op på 10 nogle gange, og det er sådan en mellemting. Jeg er rigtig godt underholdt. Jeg kan anbefale det til rigtig mange, der er nysgerrige på spillet. Jeg vil foreslå, at I spiller det på måden, hvor I måske ikke behøver at udforske byen på alle fronter, i hvert fald til at starte med. Hvis I så godt kan lide det alligevel, så udforske det lidt mere. Ja. Men hvis I bare spiller for kampene og bosskampene og cutscenes, så er jeg sikker på, at det næsten kan ramme en stor bredde af gamer. Så en rigtig flot 8'er herfra. Jeg synes, det var godt. Og det varede præcis den længde, det skulle være. Mm-hmm. Ja. Ja, det er rigtigt. Ja, jeg vil så give det... jeg tænker 8,5. Ligesom 1'eren. Det er et spil, jeg sagtens skal anbefale. Du ved, uden at man behøver så... Du ved, kende historien og alle de ting. Jeg kan sige, her, værsgo. Du ved, det er et spil af... lidt... actionspil, lidt med, du, jeg kan sammenligne lidt med Devil May Cry og Bayonetta og sådan noget, så uden at ligesom vide det, er det et spil, jeg sådan, du ved, med god samvittighed godt kan anbefale andre i at spille, og med den tro, at du ved, de vil nyde spillet, de vil se, du ved, det er fed gameplay, og de kan se, det er sådan meget sådan lidt skørt historie, men du ved, man hopper stadig med, fordi det er det der skørhed, der gør spillet meget specielt. Så jeg var også bare sådan helt fint tilfreds med spillet No More Heroes 3. Det ligger der i hvert fald. Jeg vil faktisk også utrolig nok, tænker jeg også 8,5 faktisk. Så måske ikke. Men det er fordi jeg prøver at være objektiv også. Fordi fordi der er jo noget, der er meget intern humor i No More Heroes også. Og hvis du ikke har fulgt op på alle de her ting, så kan du godt blive hæklet et af. Og der er nogle af de ting med, at pacing med, at du skal udforske sådan nogle ting, godt kan spænde ben for dig. Så det er nogle minus ting. Men til gengæld, når spillet brillerer, altså så er det, altså, hvis vi snakker præsentation, måske ikke teknisk grafisk, bare præsentation, så er det jo 12 ud af 10. Altså, det går jo way above and beyond. Det behøver ikke at gå så hard for det. Men så er der bare nogle ting, hvor man er sådan lidt sådan, den der overworld, jeg har sådan tykket lidt på den, og tænkt sådan, kan jeg tilgive den, kan jeg tage mine briller, rosetintede briller på og sige, ah, det betyder ikke noget, men det kunne jeg ikke helt, jeg kan ikke helt gøre det. Så jeg kan, altså en personlig score ligger den højere, men hvis jeg skal sige det sådan ud til folk, som måske har en sådan casual interesse, så vil jeg sige 8,5.
Men det er jo også en rigtig flot karakter, og også altså for mig, som der ikke er en No More Heroes fan, men som der godt kan nyde etteren, og især treeren, altså treeren er for mig er bedre end etteren. Hvad jeg mindes af at have nyt af etteren, så kan jeg bedre lide det, treeren gav mig. Og der må man da sige, at 8 er jo også en flot karakter, og 8,5 er jo, altså det er jo et godt spil. Yeah. Yeah. Men jeg er også nysgerrig for at høre dig, Anders, hvad hvis at du skal sådan så sætte den sammen med de andre No More Heroes, altså hvordan ligger treeren så i forhold til dem? Altså jeg kan faktisk, det lyder mærkeligt, fordi jeg gav det højere karakter, men det var bare fordi forventningerne er anderledes nu om dagen. Ja. Altså jeg kan bedre lide 3'eren end 1'eren faktisk. Ja. Og jeg er sådan lidt i tvivl. Af en eller anden mærkelig grund, det bliver meget personligt, og jeg er sikker på, at der er ingen, der er enige med mig, men på en måde kan jeg bedre lide 2'eren end de andre faktisk. Og det er bare fordi pacing er bare spot on. Og jeg snakker rent game, altså som, det er min, men hvis vi snakker sådan historie og sådan nogle ting, hold op, Travis Strikes Again er svær for mig at pinpoint. Det er både den, der har mest vægt på en eller anden måde, men det er samtidig også den, jeg mindst gider at spille et eller andet sted, og det er sådan virkelig spøjst. Så den ligger måske en lille smule under de andre Travis Strikes Again, bare sådan hvis, det er nok det er ikke, jeg har puttet spillet 30 timer Travis Strikes Again, så det er faktisk ikke, fordi jeg ikke har, der var spillet det mere end træerne indtil videre. Så, det er en meget svær, i morgen kommer jeg med en anden række følge på spillet, når jeg lige tænker over det, så tænker jeg, hvad tænkte du på, Anders? Men, det er godt nok sjovt, det der med, hvordan spil falder ens smag nogle gange. En af de første YouTube-videoer, jeg lavede på vores kanal, det var min top 10 fysiske Nintendo Switch-spil. Ja. Den liste er jo helt anderledes, hvordan den første podcast, Maja, så lige vi lavede. Altså, det er nogle andre spil, der er på min top 25, ikke? Og det er interessant, hvor meget spil, de kan sådan skubbe hinanden for mig også. Men det er også en rigtig svær ting, fordi du står jo, altså for eksempel, hvis vi får Anders til at sammenligne for eksempel de forskellige ting, det er jo, altså du har været dybden med, altså jeg kan tydeligt høre, at du har været dybden med alle 4 spil, og så kan du ligesom sammenligne dem. Det er jo stor task. Jeg kender det for eksempel fra selv, for eksempel når jeg, eller Daniel og jeg, da vi skulle lave det der top 25. Hold kæft, vi havde det svært. Vi havde sådan der. Vi sad og diskuterede om det, og sådan, ikke? Vi var virkelig sådan, kæft, det var svært at lave sådan. Jeg tænker så lige, at når vi når vores etårsdag med Nintendo Talk, så skulle vi næsten lave et afsnit, der hedder Top 25 med nye øjne, eller sådan noget, og inkluderet 2021-spillene, og sådan. Fordi jeg tror virkelig, at vores liste ville blive anderledes. Måske ikke om et år, men måske om 2 år, hvis vi stadig laver det sådan en tid. Det varierer rigtig meget. Altså, jeg kan allerede sige Snap, Pokémon Snap, ligger i det der 25. Ja, og CrossCode ligger også. Eller sådan, jeg kan også spørge. Altså, jeg hørte, jeg tror, det var Mike Mattei fra Angry Video Game Nerd, eller Cinemassacre, eller hvad det hedder. Han havde et rigtig godt quote, når han bliver spurgt, hvad dit yndlings Mario eller Zelda er, så siger han ikke, jeg kan ikke fortælle dig, hvad mit yndlings Mario eller Zelda-spil er, men jeg kan fortælle dig, hvad mit yndlings Mario-spil er i dag. Og så kan du spørge mig igen i morgen. Og jeg var sådan, ved du hvad? Jeg kan godt følge dig. Det er virkelig. Spot on. Fordi det ændrer sig hele tiden. Det ændrer sig hele tiden. Det er sådan ligesom, når folk spørger, hvad er din livret? Kan jeg ikke svare på. I morgen er det pizza, i overmorgen er det burger. Hvor er det det? Det er det. Så jeg bare begyndt at sige grillmad. Det der kan grille. Grillmad, Åh, men. Hvad kæft, det har været virkelig interessant afsnit. Både dig og Jakob og Anders, I har haft nogle spændende ting at sige, som mig og så lige i hvert fald ikke ville kunne gå i dybden med. Så det er derfor, det er så fedt at have gæster med nogle gange. Ikke? Det giver lidt et pift. Jeg håber også, nu kan jeg ikke spørge Jakob, men jeg håber også, du har nybt det. Det har jeg. Det har været helt vildt sjovt. Altså, hold op, det tager mig. Jeg har ikke lavet sådan noget video Nintendo har løjet i 12 år nok, hvis man kigger på min YouTube. Nå, du har også, det kan da være, at jeg vil tjekke den ud så. Det vil jeg gerne. Det var dengang Angry Video Game Nerd lige var kommet, så det er sådan lidt i den. Du har et billede, jeg har kigget på din profil på et tidspunkt. Jeg tror, vi vender på Facebook, er vi ikke? Jeg er venner på Facebook, Og så da vi blev venner, så var jeg lige inde og kigge på din profilbillede, og så har du et profilbillede, hvor du virkelig ligner The Angry Video Game Nerd. Hvor der var sådan en hvid skjorte på, og sådan der. Det er ret sjovt. Ja. Det er ret ligner. Han er fandme også sjov. Holder stadig.
Hvad var det, jeg tænkte på, jeg ville sige? Nå, men det var egentlig bare, at vi har sgu også næsten snakket i 3 timer. Så der har været nok at snakke om, så det bliver et langt afsnit, som der også kommer ud på podcasten. Det er altid fedt. Jeg synes, vi er kommet godt i detaljer med spillet også. Ja, jeg har en meget sidste. Anders gjorde. Han kom virkelig i detaljer i spillet, hvor jeg tænker, vi har ikke engang opdaget de der ting, så går man bare sådan med ekstra lavet. Anders, hvis du ikke havde været med, så havde afsnittet været 2 timer, det blev 3 timer med din kommentar. Ja, det er Anders detaljer, du der er i en tredjedel med alt det her, du og Travis Strikes Again, og du ved, Toren og Etteren. Jeg tænkte, Travis Strikes Again, det ville være sådan 5 minutter, vi ville snakke om det. Ja, det tror jeg også. Når Anders er med, nej. Det kan godt nok. Ja. Men tænk lige over, at jeg har sat og brændt inde med alle de her tanker, og jeg har ingen af mine venner, der interesserer sig for No More Heroes, så jeg har bare, jeg er nødt til at komme ud med det, og det har været fantastisk at få lov til det. Ja, mega, mega fedt. Og kom lidt med lige sidste sekund, jo også. Så. Ja. Ja. Og hvis du er interesseret i et eller andet, du ved, nogle andre ting og sådan noget, du lidt ligesom du gjorde, du ved, dagen før, lige skriver, du ved, hey, er det muligt, at jeg kan komme med, sådan noget, mere end velkommen, du ved, fordi det var meget fedt, at du ved, du ligesom, man kunne virkelig se, at du brændte for dig, og så kom det ind og sådan noget, ikke? Og det var også virkelig fedt at have dig, fordi alt det her med detaljeaspekter og sådan noget, det havde vi slet ikke fanget, hvis du ikke var her. Altså. Overhovedet ikke. Helt klart. Og så en anden gang, så vil vi også have dig i tankerne, fordi at nogle gange så vil Berg Saler jo sponsorere ting, så vil du jo kunne få anmeldelseseksemplarer og goodies og sådan noget der. Så det er også en fordel at kunne være med nogle gange på den måde. Men det er faktisk også ud til jer, der lytter med, og jer, der ser med. By the way, vi har 7 seere stadig efter 3 timer, hvilket er ret godt, når man tænker på, at vi snakker om en serie om No More Heroes, hvilket jeg havde regnet med, ville være svært at holde seere på. Men altså 7 efter 3 timer, det er jeg ret glad for. Det er virkelig godt, ja. Men til jer lytter og ser, hvis I nogensinde, nu ved jeg godt, at vi ikke altid kan regne med om, altså vi kan ikke altid vide, om I har noget på hjertet, men hvis I ser vores opslag, vi reklamerer jo altid 1 døgn inden, at vi går live med en eller anden emne, og hvis I tænker, wow, jeg har noget at sige dertil, og vi ikke har nogen gæster med, eller vi måske kun har 1 gæst med, fordi vi vil helst kun have 4 med i alt, 5 bliver for meget. Så skriv til os, fordi vi kan sagtens putte jer ind. Det er overhovedet ikke besværligt. Så ja, hvis I har folk, tænk på hjertet, og det må man sige, du havde, Anders. Så det var godt nok. Skriv løs, ja. Så kan I finde ud af et eller andet. En lynhurtig sidste bemærkning, meget kort. Det var nu kom der jo de her fantastiske Ja, og det lyder lige at vise det. Ja, det lige vise det, ja. Så jer altså, for det også første, kan I sige, at det er magnetisk, så de kan, altså kan de også. Kan du ikke lige beskrive, Anders, til lytterne også? Nice. Kan du ikke også prøve at beskrive det til lytterne, hvad er det, du holder op lige nu? Jo, så det her, det var Limited Run. De havde genudgivelse af No More Heroes 1 og 2 til Switch. Og de er jo så opdateret, så nu er det fuld HD og 60 frames. Og selvom 2'eren faktisk kun var 30 frames i sin tid, så det er jo fantastisk. Og så når man kigger på toppen, så i kan I jo se, så er der de her pile, ligesom når du skal finish en fjende, så skal man jo lige sådan, pow, så går den op der. Og så kan man se, at Jean, eller katten, hun sidder i der. Det er den der, hvis du i toren får, det bliver nok point, så bliver du i tier, du så bare løber, hold godt. Så, det er rigtigt, jeg har faktisk godtet dem her, men der var plakater, og der er artbooks, men det allervigtigste, det var soundtracket. Soundtracket til No More Heroes udkom i ufatteligt begrænset antal, og kun i Japan, da spillet udkom. Ah, okay. Og det har faktisk været sådan lidt en, der er en hel video på YouTube, som har beskrevet det, hvor svært det er at finde det her soundtrack, og det er fantastisk. Så det, at det er blevet genudgivet en 3-disk udgave, har simpelthen, altså jeg jubler over, at jeg kunne skaffe det, fordi det har lagt på YouTube, og det er udmærket, men det er ikke den samme kvalitet. Jeg har simpelthen, hvis det her var det VHS-bånd, var det brændt ud, fordi jeg har simpelthen lyttet til det så meget. Så jeg er, det har været det hele værd. Og så er der Steelbooks, jeg kan ikke lige nå dem lige nu. Altså det her, jeg har faktisk aldrig købt Limited Run Games før, men damn, de har stakket den. De har altså, hvis man virkelig er forelsket i et spil, så skal man købe Limited Run, fordi de krydrer altså godt på det. Eneste Limited Run, jeg spiller, jeg også har, det er Celeste, og det bliver jeg også nødt til at have, ikke? Altså, fordi at
når spil betyder meget for en, så skal man... Og Salit, da du var hjemme hos mig, og du så coveret til Celeste, der var du også sådan der, wow, det er fedt cover, der er på det, ikke? Ja, det var virkelig det fedt, ja. Fordi det ser ikke sådan ud normalt jo, når man kigger på coveret, Celeste, ja. Anders, han viser lige en plakat. Ja. Wow, det tror jeg, ja. Det er lækkert. Så er der en lidt frækker en her på den anden side, ja, okay, med Sylvia, der rider på lysværet her. Ja, det er den, man ikke ser, du ved, når man vælger på Switch. Ja, det tror jeg også. Nu kan det være, at vi fik nogle af lytterne til at klikke ind på vores YouTube-video for at se det der. Ja, det går godt nok. Apropos YouTube, så... Ikke fordi, at vi vil tvinge vores medlemmer ind på Nintendo Talk til det, eller noget som helst, eller jeg lytter, men vi er 4 subs for at ramme 200, hvilket vil være en kæmpe sejr for Salih og jeg. Så hvis I har YouTube og ikke har subbet, så må I da meget gerne gøre det, for at vi kommer op på 200. Det vil være lækkert, lækkert. Men jeg tager lige kommentarerne herude, inden vi lukker af. Patrick skriver, at de 5 bedste spil i verden er Metal Gear Solid. Det er det eneste liste, jeg har brug for. Godt. Og så skriver Mikkel, Daniel skriver det her, for vil se din ansigt, når jeg fortæller det. Gamecuben kommer i huset på fredag. Regn med, at jeg er offline 14 dage efter. Sådan, Mikkel. Og tillykke, Mikkel. Sådan, Mikkel. Det er godt, du har fået skaffet den, og det er en af de allerbedste maskiner. Der er mange perler til den. Mm-hmm. Så, mange kan være enige til det i hvert fald med GameCube. Den gjorde noget meget specielt. Så. Nå, folkens. Salih og Anders, det har været en kæmpe fornøjelse. Og tak til jer 7 mennesker, der stadig ser med, og tak til folk, der har skrevet i chatten. Så lige, jeg kan sige det lige ud. Jeg kommer til at savne at lave podcast med dig. Ja, 100%. Der kommer til at mangle et eller andet. Ja. der kommer til at gå en måned før, at i hvert fald vi laver det sammen igen. Og der bliver nok lidt stille fra min side fra næste uge. Altså, næste uge igen. Ikke? Vi håber, I vil følge med til Nintendo Talk Live efterfølgende, og vi stopper i hvert fald ikke. Vi har masser på hjertet. Der kommer Metroid Dread, og der kommer Nintendo Switch LOD. LOED. Kort efter, jeg kom ja. OLED. Som jeg har forudbestilt. Jeg har forudbestilt deluxe-udgaven af Metroid Dread, og jeg har også den hvide udgave af Switch, den kommende, så jeg laver altså også en unboxing om det. Så det bliver spændende. Fedt. Ja, men folkens. Så er det første, at vi ser dig, eller et eller andet, Daniel, du ved, så efter ikke, så laver du et eller andet video. Prøv at se, hvad jeg har købt. Metroid 5, og du ved, så bare hele OLED'ens. Der laver jeg en show-off, men ja. Du laver show-off, ja. Unboxing og det hele. Og konkurrence. Og giveaways. Nej. Ja. Tak for alt og det hele. Det var super hyggeligt, og mega fed billede, du har bagved dig, Anders, med Simpsons, der kører i en bil der. Jo, tak. Det er godt. Jamen, tusind tak. Ja, vi ses. Tak for alt. Vi hygger jer. Vi ses. Hej.